så voksne mænd blive flået fra hinanden. Kvak, kvak. Kokkeriet! Fotografi. Hvad med eventyr? Hvad det jeg fornemmer? Er det en lytter af Dårligdommernes 1864? Eller er det min Søren Malling-evner? I think so. Du lytter til Dårligdommernes Special 1864, som er lavet med i omegnen af 277 donationer, og det er jer på Kickstarter, der har fået den her til at ske. Og tusind tak for det, og også nej tak. Men nu er den i hvert fald landet, og det her, det er de første episoder, I får. Jeg synes ikke denne her gang, at vi skal spoile det på forhånd, hvem vi får besøg af. Det må blive en overraskelse, når selve episoden går i gang. Men endnu en gang tusind tak til alle jer, der donerede, og det her, det er altså Dårligdommernes 1864 Special. Velkommen til afsnit 3 af Dårligdommerne vs. 1864, vores 1864 special. Mit navn er Jacob E. Hensley, og ved min side 4 af mine bedste venner, nemlig Troels Møller, Christoffer Seiburns Andersen, og så vores 2 gæster, Frederik Silius og Rasmus Bro. Yeah! Velkommen til. Tusind tak. Tak. Meget. Ja. Undskyld. Prøv at høre. Jeg har slik i munden. Jamen, jeg forstår det også godt, og der er ikke noget at være begejstret over. I faktisk, så vidt jeg kunne forstå på dig, Rasmus, så var du næsten lidt sur, faktisk. Ja, det her det er faktisk det værste, I har gjort med os. Hvor det vi ellers har haft dig med. Lad os lige prøve at riste det op igen. Det var kampen om den røde ko. Ja. Og det var du egentlig okay glad for til at starte med i hvert fald. Ja, det er sådan husker jeg det. Ja. Altså, det kan godt være, hvis jeg skulle se den nu, at jeg lige ville sige, kan vi gøre den anden dag. Ja. Men jeg husker det som om, at det var en god oplevelse. Okay. Og det var også fordi, jeg havde set den meget i min barndom, så der var noget nostalgisk over det. Okay. Det er også en dejlig film. Ja. Det kan vi godt lide. Og så har vi været sammen om Tarok. Ja. Ja. Det var en rigtig lortefilm. Det var en rigtig dårlig film. Den synes jeg faktisk var meget svær at se. Ja. Ja. Jeg har aldrig set den, til trods for, at jeg var med i den Ja, film. det er også sindssygt, at du ikke... Du fik ikke lige en kopi tilsendt til døren, så at sige. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg fik en invitation til premieren. Nej, gjorde du det? Men jeg tænkte ikke, at det var noget, jeg gad at se. Fedt. Og det var det heller ikke. Det viste sig. Prøv at høre, Frederik, vi skal lige høre dig som fagperson, fordi hvad er det nu, du er uddannet som? Kleinist? Kleinetist, ja, hedder det. Kleinetist? Ja, kleinetist, Wow, ja, ord. det er et meget, meget smukt ord. Ja. Klassisk orkestermusiker. Ja. Ja. Og vi har jo joket lidt med, at scoret er Marco Beltrami, manden bag soundtracks til Knowing med Nicolas Cage, og scoret til iRobot. Nå, okay. Så lad os lige prøve at høre, hvad du har at sige om, hvordan det egentlig sætter stemningen, den her titelsekvens, hvor vi blænder op på maleriet. Dybel. Ja, kan du sætte nogle... jeg synes faktisk ikke, at det er så dårligt. Nej. Det er jo sådan noget misty hornsignals musik, ikke? Og så, hvad sker der så her? Der er lidt stryger. Ja, det er den samme akkordprogression hele vejen igennem. Det er sådan lidt modalt. Ja. Som giver sådan en, hvad skal man sige, en fornemmelse af, at man ikke rigtig ved, hvor man er henne, ikke? Rent tonalt. Ja, okay. Og det virker meget godt. Jeg synes, jeg faktisk, det sad og tænkte over, da jeg så de 2 afsnit, jeg skulle se til i dag, at det er faktisk det bedste ved 1864. Nej, er det rigtigt? Ja, det er musikken? Det synes jeg faktisk, det er. Marco Beltrami. Fordi vi har joket meget med, altså jeg er glad for, at der er en fagperson på, som var kleinetist, som tror jeg det hed, som kunne udtale sig omkring det, fordi vi har joket meget med, at hvis man sammenligner med, nu ved jeg godt, at jeg skulle lige til at sige, at til modsat den her, så er Game of Thrones jo en fantasyfilm, men der er fandme også fantasy-elementer i den her. Ja, den står også kategoriseret som fantasy på IMDb. Ja, men Game of Thrones starter med bam, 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 så brag og krig og sådan noget, ikke? Og det her, det er mere sådan, ikke så meget krig. Og man kan synge med, du ved. Og du ved, der er en titelmelodi. Ja, det er jo mere bare sådan et stemning. Jeg kommer faktisk lidt til at tænke på titlen til Band of Brothers. Ja, det er rigtigt. Når jeg hører det her. Altså, den til Band of Brothers er bedre. Ja, helt klart. End det her. Men den har den samme fornemmelse i åbningstonerne, men så kommer der et tema, som man faktisk kan huske, som ikke er body, body. Altså, det er jo temaet. Ja. Og det var det. Værsgo. Har I bemærket andre ting, som havde fællestræk mellem Band of Brothers og så de afsnit, I har set? Nej. Okay, godt nok. Fordi Og det er soldater, ikke? Der er soldater med. Der er nogle i ledelsen, som er lidt irriterende.
Ja. Det er sandt, ja. Ja, men Men der er ikke nogen, altså der er ikke så onde mennesker med i Band of Brothers, som der er i 1864. Nej, det er rigtigt nok. Der er nogle virkelig, virkelig onde mennesker. Man kan sige, at tyskerne er jo faktisk ret gode i den her, til sammenligning med nazisterne i Band of Brothers. Man kan ikke andet end at holde med tyskerne i den her. Det er faktisk, eller preusserne er det jo så. Ja, det er preusserne, ja. Der er jo så lige ham der, den ene fra rytteriet, som ikke er, altså ikke en af dem fra rytteriet, men en af dem, som fra rytteriet. Og det er ham med fra kavaleriet, som er helt, altså et monster. Ja, han er fandme han er så. Jeg forstår ikke, at de introducerer en figur, som kunne være så fed. Altså sådan en rigtig en Death Hat, en Totenkopf-agtig type. Men så kommer Karen Dixons far og slår ham ihjel. Ja, fuldstændig. Det er sindssygt. Nå, men altså det vi har set, som var slutningen ved afsnit 4, som jo var et forskrift på, det her kommer til at ske, nu bliver det vildt. Det var 3 ryttere, der ankom til Dannevirke med et hvidt flag. Nu skulle det ske, og nu får vi afviklingen på det. Og de ankommer til Dannevirke. Vi har så fundet ud af, at de må så være... Nu bliver jeg lidt forvirret, Sideburns, fordi du breakede nogle news i sidste afsnit omkring, at der var nogle historikere, der var ret utilfredse med, at formidlingen i forhold til, at det her det er husarerne for Østrig så. Ja, altså jeg er ikke sådan den skarpeste på historien, men jeg kunne se, at Politikken havde haft fat i nogle historikere, som var lidt trætte af den her serie, fordi at der blev ved med at... Altså, man sagde hele tiden, det var tyskerne, der kom, og det var egentlig nogen fra Østrig, der kom. Og, altså, jeg ikke sagde, det var tyskere. Jamen, jeg er ikke sikker på, om det er lige præcis de her. Der stod bare i Politikken, at husarerne var fra Østrig og ikke fra Tyskland. Altså, Totenkopf, ham med det mærkelige ansigt, der ligner Toad for Raiders of the Lost Ark, han er husar, så han må være østriger. Okay, på den måde. Ja. Det må være dem, der har det der dødskavaleri, kranje. Men prøv at høre, det her, der er sikkert nogle historikere... eksisterede jo heller ikke. Nej, på det her tidspunkt. Nej. Men der må være nogle historikere, der sidder derude, som laver korsets tegn nu, og så vil jeg bare lige sige til vores forsvar, det er rimelig shit i fortalt. Jeg har faktisk en til. Ja. Fordi de siger, at på et tidspunkt, de går igennem skovene op til Dybbel. Ja. Der er ikke nogen skove op til Dybbel. Okay. Og der var i hvert fald slet ikke nogen skove i 1860'erne, fordi der havde været en historisk afskovning af Danmark. Nå. Alle de skove, der findes i dag, er jo reetableret fra den gang, hvor man byggede flåderne. Ja, man lavede en kæmpe flåde. Ja. Og så der har ikke været nogen skove at gå igennem. Nej, men altså, det vil jeg sige, det er en lille bit ting. Jeg synes, det er en rigtig stor ting. Det er optaget i Polen i 41 graders varme. Ja. Det synes jeg, det er da okay lykkes for dem at få det til at se ud som, det er ikke lige der. Ja. Vi sad og snakkede lidt om i et tidligere afsnit, om sneen var computerlavet, eller den var ægte. Men det er en kombination, fandt vi ud af. Det forreste, det som der berammer dem, det er rigtigt. Det er sikkert noget papir, de sprøjter i hovedet på dem. Men det, der ligger bagved, kan man så se, har en klar sinuskurve, så at sige, digitalt. Ja, okay. Det er Ole Borndal selv, der står med sådan noget flamingo. Ja, det er det. Mere sne for helvede! Det tror jeg altså ikke, det er, for det har kostet, 168 millioner. Han har haft en til at gøre det så, simpelthen. Ja. Jeg synes lige, vi skal høre... sin kone, som han prøver at proppe ind i alting. Eller døtre. Vi skal lige høre et klip her, fordi at, vi blev jo igennem hele serien ved med at vende tilbage til hende her, Sara Sofie Bosninas rolle, som hedder... Claudia. Hun hedder... Claudia! Det er Ben Meining. Men som simpelthen er verdens mest irriterende historie. Ingen har lyst til at høre om, hvad hun oplever. Men jeg synes bare, vi skulle lige høre det her klip, hvor hun ikke ved, hvad en LP er, som jo også er super realistisk. Det er ret smart, musikken ligger nede i rillerne. Er vi ikke enige om, at LP'er har haft sin golden age, så er den gået lidt af mode, men LP er på mode igen i 2014, hvor det her foregår. Jo. Hun kommer jo fra et socialklasse 4 og 5 hjem, ikke? Altså, stadig. Der ved jeg ikke om... Hun har aldrig været ude, hun er 17 år, hun har aldrig været ude at drikke sig fuld. Kig på hende. Har hun nogensinde været ude at drikke sig fuld? De har ikke sådan en der på Crazy Daisy. Og så hører de jo min teori skulle de smadre af Rasmus Broen. Tak for det. Sådan. Ja, men vi gider ikke høre om hende, og nu skal hun se et sværd. Ja, der er meget snak om en sabel. Ja. Jeg ved simpelthen ikke, om noget af det passer, det de siger. De kunne følge mig med alt muligt. Den er god nok, det med blod, der oxiderer metal og sådan noget, så den er god nok. Okay. Men om det er en interessant historie at fortælle på det her tidspunkt i en serie, hvor krigen er startet, og vi egentlig bare gerne vil se nogle mennesker blive skudt i smadre. Ja, og jeg har noteret her, jeg føler lidt af det som børneteam, fordi at den der ældre herres stemme, den ligesom fortsætter ind over billederne, og han forklarer meget, hvad vi ser, og han forklarer meget, hvad folk føler. Altså, vi får ikke lov til selv at ligesom at bare... Der er ikke noget show don't tell it i den her serie. Nej. Alt bliver fortalt. Ja. Han er Pilo Asbæks
barnbarn, ikke? Ja, lige præcis. Han siger, at det er sin bedstefars sabel, og den har aldrig været brugt, fordi han er en kujon. Og så bagefter så hiver han Karen Blixens fars sabel ned, som jo er kaptajn Dinesens, som bare har været brugt psykomark. Han er oxideret. Han er jo Rambo. Fuldstændig. Nej, han er John Wick. Jamen, han går altså, det er sådan lidt sådan Jack Sparrow jam. Bortset fra, at han virkelig kapper motherfuckers ned. Ja, det må man sige. Jeg har faktisk været inde og læse lidt op på Wilhelm Dinesen. Jeg ved ikke, om ham kan vi komme tilbage til, når vi ser ham fægte. Ja, hvis bare han har haft sådan et spændende liv, så det er næsten mere spændende, end hvad der sker i de her afsnit. Ja, det synes jeg faktisk også. Men ved du hvad? Det rammer faktisk hovedet på sømmet af min overordnede kritik af den her serie. Jeg så den ikke, da den var i fjernsynet. Nu har jeg så set de her 2 afsnit, og jeg har aldrig second screenet så meget i mit liv, som jeg skulle igennem de der 1 time og 50 minutter. Det kommer fra mand, der har set Tarok. Ja, det gør det, ja, faktisk. Men det overordnede problem er jo, at Ole Bornedal simpelthen ikke har syntes, at historien om 1864 har været interessant. Ja, præcis. Ja. Han er blevet nødt til at putte alt muligt andet gejl ind. Han har lavet så meget lortehistorie udenom, for at få det til at blive interessant, at han fuldstændig glemmer den der krig. Eller også er det simpelthen, fordi det har været for dyrt at filme alt det, der skulle ligne 1864. Så jeg tænkte, okay, hvis jeg skal få det her til at lave en time per afsnit. Ja, det havde været en rigtig god idé. Men nu har han jo ligesom lovet DR at lave de der, hvad? Er det på mig, er det? 8? Ja. Jeg genså lige... Det der, det er simpelthen det bedste. Kan vi ikke det der, hvor hun... altså, hendes ansigtsudtryk, da hun står med den der sabel, det er så vanvittigt. Ja, det er lidt specielt, faktisk. Det er så elendigt. Ja. Nå, men det er også... man tror ligesom, at det kommer til at fylde noget i historien. Ja. At hun har det der blik der, fordi det er som om, der går noget op for hende, ikke? Ja. Ej, hvor det skidt. Der er ikke rigtig nogen grund til det ellers. Hun står og stikker ud i luften med sådan meget anstrengt ansigtsudtryk, samtidig med, at vi klipper til den division, som jo så er blevet Peters division, som har været med til at rydde Dannevirke og sabotere kanonerne. Og de var de sidste, der skulle forlade stedet. Er det dem, som der i dag bliver kaldt jægersoldater? Er det den her division, der er den første af den grad soldater? For jeg synes, at på et tidspunkt, så kommer en af de der Spotak, eller en af de andre kommer hen og siger, I bliver sendt ud for at skal gøre det her, og vi har tænkt jer at kalde jer jægerne-agtige. En samtale, der foregår nogenlunde sådan. Og så er det virkelig starten på jægersoldaterne? Er det ikke Nicolas Bro, der siger, at han skal ud og skyde de der musikanter i det næste afsnit? Er det det, du tænker på? Nicolas Bro, der siger det? Ja. Nej, det siger han da ikke. Som er Monrad? Ja. Altså, nej, ikke Nicolas Bro. Hvad hedder han? Rasmus Bjerg, selvfølgelig. Jo, jamen, det kan jeg er lidt i tvivl om, hvordan det er, den foregår, den der. Hvad er det, du vil have slået fast? Om det er her, at vi får jægerkorpset? Ja, det er det. Ja. 100. Lad os sige det. Ja. Lad os komme videre. Hvorfor er det egentlig, at Voldemort pludselig er en del af den tyske hær? Hvorfor er det, han dukker op ud af det blå i han leger soldater og sådan noget. Han har sådan en hjelm, hvor der jamen, de er så husarne. Fuldstændig og dehumaniserer fjenden. Ja. Det er noget, Ole Bornedal jo burde være meget imod. Ja. Sker jo her, at han laver altså fjenden om til et monster. Ja, det er rigtigt nok, fordi det er jo netop det, hvor den går lidt imod med, at det er jo Danmarks hårdmod, der står for fald, og det er vores stolthed og sådan noget, der skal gøres pinagtigt eller pinligt, og så er der en mand, som bare er ond med ond på. Og hvor det er sådan noget med, hvordan får vi ham til at virke endnu mere ond? Vi vandsiger ham. Fordi han fingre af. Okay, han har sådan nogle stumpe fingre. Lige præcis. Det ser helt vildt ud, og jeg troede faktisk, at det var en figur tidligere i filmen, der har været udsat for noget, eller i serien. Sådan bliver han introduceret, som om det er sådan, ham burde vi kende. Ja, jeg sad sådan og prøvede at kigge på ham sådan, er det hvem fanden er det, de har sminket der? Jeg troede virkelig, at det var en, jeg skulle kunne genkende, men det var bare jeg tror seriøst, under hele den snak, hvor han blev introduceret, der tror jeg sad og skrev sammen lidt med Jakob, fordi jeg var også second screen på den der. Jeg kunne ikke mere. I hvert fald så bliver voiceoveren ved med at fortælle os, at der er 2 forskellige tropper, vi følger nu. Der er hovedtroppen, som består af Didrik og Laust, og så er der dem, der kommer løbende med kaptajn Dinesen langt bagud. Og Peter. Og Peter, ja. Og voiceoveren bliver ved med at forklare det, fordi at Ole Bornedal har ikke kunne fortælle det billedmæssigt. Nej. Eller også så bliver han ved med at sådan overforklare det. I hvert fald så er jeg sådan stadig lidt forvirret. Ja. Men det, der sker, det er, at der er en kanon, der ruller ned af en bakke, som de ikke kan få slæbt op, og så hander den ned på bunden af en frossen sø, og så siger Didrik til Laust, du skal lige fiske den op igen, du bare dyk ned. Ja, det er ikke dit ansvar. Ja, så må du fiske den op igen, den kanon. Vi efterlader ikke noget materiale til tysken. Nej, og så hopper han ned i floden, men inden da, så mener jeg, at Søren Malling lige hiver Laust til side og kommer med nogle visdomsord og siger, du kan fryse ihjel. Og der er det rigtigt? Er det rigtigt? Det var så dejligt, han er der. Ja. Ligesom det der med krig. Det handler om, at du skal passe på dig selv. Ja. Igen, good talk. Good talk, Søren Malling. Mere det. Jamen altså, for helvede. Etableringen af det største plothul i de 2 afsnit, vi har set. Nå. Det er det der. Hvad er det?
Hvad er plothul? Hvad tænker du? Det forstår jeg ikke. Der er ikke nogen plothuller. Nej, det forstår jeg ikke. Den er da bulletproof. Da de kommer tilbage, efter at have været frygtelig meget igennem, til Dybbelmølle-skansen, ikke skansen ved Dybbelmølle, så står Pilo Asbæk der, og så siger han, hvorfor ikke kanonen med? Ja. Og så siger Søren Malling, prøv at høre her, jeg ved, du var en kujon. Du var en forræder ved Fredericia. Ja. Og så backer han down. Hvorfor siger han ikke bare det til ham, der med kanon? Ja, Sådan så Lars ikke behøver at hoppe ned i det der vand. Der er ingen kujoner bag denne linje. Ja, og så tegner han en streg i sandet. Ja. Og nogen vil sige sådan, i overført betydning, nej, bogstaveligt talt. Nå, men det kunne han jo have sagt der. Ja, det er rigtigt. Men der havde de jo ikke været alt det igennem. Nej, han var ikke blevet vred nok endnu, Frederik. Men det havde været bedre. Jeg mener, det er efter de har oplevet alt det forfærdelige, som de kommer til at opleve nu her, at han kan erklære dem som ikke-kujoner senere. Så de skal lige... Er det ikke sådan? De skal lige... Jeg prøver bare lige at... Skal vi virkelig tage Ole Borgendals forsvar? Er det der, vi er ude nu? Dinesen og de andre er på farten, og de gør ophold, og så har jeg noteret her i mine noter, sjovt nok, sig mig, er der endelig ved at ske noget? Og er Dinesen den fedeste figur i serien, og er det ham, vi egentlig burde have tilbragt mest tid med? Ja, tak. Jeg vil gerne se en film om Dinesen. Ja, ligesom at vi ikke har fået... John Wick-style. Jamen også bare det der med, at vi har fucking Peter Freuchen, som ikke har fået en spillefilm endnu, og vi har Dinesen, som spiller sådan second fiddle i den her serie, når han burde være hovedrollen, ikke? Ja. Jeg har forresten noget helt andet. Har I lagt mærke til de der dødningehoveder på hatten? Det er som om, at de har taget sådan en SS-officers logo, og så puttet ind i Photoshop, og så bare hævet hjørnerne. Det fylder hele panden. Var det så stort? Ja, det var det. Ja, det var det. Gigantisk. Så det var her, vi fik jægerkorpset og de store logoer. Jeps, den er god nok. Jeg kan ikke forestille mig, at de ikke lige har dobbelttjekket det, så den er god nok. Så meget ved jeg da. Ja. Selvfølgelig har de været på Wikipedia lige og tjekke op. Ja. Det er klart. De havde jo historikere tilknyttet, ikke? Og Tom Buk-Swienty selv, ikke? Jo. Til at de verificere. Og jeg er sikker på, at Ole Borgen har sagt, det er meget fint, at det var sådan der, men jeg det er ikke det, jeg har skrevet. Jeg tager den herfra. Det er min. Jeg kan ikke se det dødning overhovedet. Godt størst her. Jamen, herr Borgendal, vi kan næsten ikke gøre det større, uden det kommer til at se fjollet. Jeg prøver at forestille jer at være Tom Buk-Swienty og have været bare nogenlunde tilknyttet det her. Ja. Det må have været så skandaløst at være med til. Det er jo ham, der har skrevet bare til lytterne. Hvorfor er det, at en af dem skal være synsk? Hvorfor er det, hvorfor skal han hypnotisere de der tyskere der? Tom, tror du ikke, jeg det er jo fordi, ellers kan de jo ikke komme igennem den der. Men nu har jeg jo placeret min lort til halsen. De har brug for lidt hjælp. Det er sjovt. Det er den eneste Deus Ex Machina efter den anden, den her serie her. Så sagde vi bare lige, at han... men det er Ole, der skriver sig selv op i et hjørne. Han sender sin hovedkarakter ned i det der iskolde vand. Han skal sådan set dø, så tænker han, hvordan fanden kommer jeg ud af det her? Klaverjanten! Han kan da godt han kan da også noget tage sin hånd ned igennem brystkassen. Altså slutningen på Man on the Moon. Hvad hvis det var rigtigt? Ja. Hvad hvis han ikke opdagede, at det var bullshit der? Skal jeg lige... Nu ser vi lige herinde på skærmen Wilhelm Dinesens fægtekamp. Han kommer frem med sit lysvær og fægter 5-10 mennesker ned på en gang. Det er rent Qui-Gon fordi lige nu ligger de her, lad os bare kalde dem jægerkorpset her, de danske jægersoldater, de ligger og er bange for de her tyske elitetropper, eller østrigske. De er ikke bare bange, de er act your heart out. Ja, de er rædselslagende. Men imens de her østrigske tropper, de går hen mod dem, de er vitterligt 20 meter fra dem. Da de så kommer 15 meter fra dem, så rejser Dine sig op, går ud af billedet, forsvinder væk. Nej, han er forsvundet inden da. Er han forsvundet inden da? Inden de affyrer det. Men stadig, altså, det føles vitterligt som om, at det er lige. Han går nærmest, mens de kan se ham. De står lige nede på stien på det tidspunkt der. Han ser vildt ud, ham der. Jamen altså, det er da meget sejt design på ham, men det ser også lidt fjollet ud. Så holder de dem at gunpoint, og så beder han den ene om at tage en kasket af, og så plukker han den, og med ham, så mener jeg altså Toad, den vandsirede mand, og så ud af, med det ene lysglimt efter det andet, så kommer Qui-Gon Jinn Jam, og jeg skal ellers lige love for, at han fucking slagter de der... Prøv lige at spole frem til det, Troels. Jeg prøver. Der. Sådan. Fuck vi får Vendetta, ikke? Ja, men det er sådan... Der begynder det virkelig at blive tegnefilm, ikke? De havde kun den ene pistol, eller hvad? Ja. Det niks.
Jamen, det havde de, så meget ved vi det. Jamen, det var der, det har jeg i hvert fald læst bagladet pistol i 1864, så den var der. Ja, jeg har læst i Tom Book-Swinchys bøger, at hvert regiment fik udleveret en pistol. Det er ligesom de russiske tropper under 2. verdenskrig, ikke? Jo. Og han falder, så tager du den. Men det undrer mig faktisk, altså det er vildt nok at se, de render rundt, danskerne render rundt med de her fucking latterlige forladergeværer. Og så kommer ham Todt rendende med en seksløber. Jamen, så er det jo, for fanden. Men den er jo faktisk god nok. Ja, men det er det. Altså, hvem tror, at vi kan vinde den her krig, når fjenden har de våben? Ja, men hvorfor handler serien ikke om det? Ja. Altså, det vil da være en fantastisk serie. Ja. I er det andet stykke gæst, som netop gør opmærksom på den problematik med, at det var jo faktisk forladeren, der åbenbart var med til at bringe Danmark i knæ, hvad det der angik, fordi vi var så håbløst bagud. Den her serie nævner det ikke på noget tidspunkt. Nej, netop. Den er mest interesseret i at bare gentage det tyske parlament, der bliver ved med at sige, de Dänen, de er godt nok lige over grænsen, den hårdmod, var. Og det er så irriterende. De kunne bare have soldater, der lige sagde... Og så eliten i København. Fordi at verden ved jo godt, at det kun er eliten i København, der gør onde ting, mens altså naturens glade drenge fra Gedser til Skagen kommer valgfartene til Dybbøl Banke i et med naturen og jysk frejdighed. Og bare bliver slagtet på en offerbænk af eliten i København. De rige politikere. Lille Lærke, du er da tidlig ude, for helvede. Mere jysk! Nej, jeg kan ikke gøre det mere jysk her, Borndal. Han er sagt med så irriterende. Han har en eller anden kærlighed til Jylland, som er helt forskruet. Ja, man altså. Kan du være en større end dummerjyde? Jeg kan ikke være en dummerjyde her. De må da kunne få prøver nok! Åbn munden. Ja. Træk væk af munden. Kan du ikke finde vores klip frem, det du har lavet? Jo. Og nu Peter jo, han er jo, det er jo hans point of no return. Ja, men nu er han blevet rigtig soldat. Ja, også fordi han har spidet en husar ved et uheld. Ja. Det er sådan, manden er vendt så rundt i det, han blev plukket, og så bøjet sig ned over hans bajonet. Det er jo fordi, at Karen Bliksens far siger til ham bagefter, at hvis man vil være en rigtig soldat, så skal man allerede være død. Ja, og der er det, jeg tænker, hvor er det, jeg har hørt det før? Så lad os lige prøve at høre det her klip en gang. Men endelig var han begyndt at fortælle om sine oplevelser. Om husarens øjne. Den første, han slog ihjel. Om Dinesens afsindige vildskab. Denne mærkelige, usårlige mand, som efter hændelsen havde bebrejdet dem, at de alle var gået i panik, og fortalt dem, at den bedste soldat var den soldat, som allerede så sig selv som død, og derfor ikke havde noget at miste. Og resten af krigen forblev Peter hård og formørket. Det minder mig om noget, og I skal lige se et klip fra Band of Brothers. You get in that ditch because you think there's still hope. But Blythe, the only hope you have is to accept the fact that you're already dead. And the sooner you accept that, the sooner you'll be able to function as a soldier's supposed to function. Without mercy, without compassion, without remorse. All war depends upon it. Det sjove ved det der er, at det er ham, der løber igennem byen. Lige præcis, det er Lieutenant Spears, som er en rigtig person for under 2. verdenskrig. Og da Dinesen begynder at lave det der Qui-Gon Jinn Jedi Mind Tricks, der begynder jeg at sidde og tænke, gud, det minder der om Band of Brothers. Og så kommer det der citat, hvor jeg bare tænker sådan... rejser sig også op på et tidspunkt, Dinesen i skyttegraven, og så bliver han ligesom skudt. Ja, han bliver ramt med den rammer på knapper. Og en knap, der ryger af, ikke? Den bliver skudt der, så... Ja, og så bliver han sådan skudt i skulderpuderne. Ja. Og han er meget usårlig. Utroligt usårlig. Den mærkelige, usårlige mand. Ja, det er dog forfærdeligt skrevet. Altså. Men der er ikke, man kan se, altså fordi der er jo dygtige skuespillere med i den her serie, og de skal simpelthen gøre så meget vold på sig selv, at det for at få det forkvaklede replikker ud af munden. Præcis. Vi har faktisk heller ikke givet nogen som helst af skuespillerne skylden, udover Søren Malling. Ja, som men er relativt irriterende. Alle andre har fået et frikort. Han spiller jo ikke dårligt. Jeg synes heller ikke, han spiller dårligt. Men I er heller ikke blevet beriget med afsnit 7 og 8, hvor den virkelig går over gevind. Hvad er det, han gør der? Der begynder han at vælte sig ind i skyttegraven, og så laver han en Elias fra
Platoon, bare uden at blive skudt, så han gør sådan, og så går han og hiver fat fordi han i får Jakob Oftebro, Rasmus, og så giver han ham en lussing, og så siger Jakob Oftebro, hvad laver du? Siger han, og han siger han tømmer også en skyttegrav ved sådan at puffe til folk med våben. Ja. Altså, hvis de sådan står lidt i vejen og kan skyde ham, så kan han bare lige puffe til dem. Så flytter det her er fuldstændig men afsnit 7 og 8 gør ham ikke nogen tjenester. Hvordan kan... nu er Rasmus Bjerg der ved Sankelmark, ikke? Jo, han overlever. Det gør han. Alle andre dør. Men det er ham, der er... han burde have været først. Ja, han er oberst for den der... okay. Han kan vi rigtig godt lide, Oberst Møller. Ja, Oberst Møller, det er korrekt. Og så lige tilbage til Ben Mine. Jeg gider ikke tilbage til fucking nutiden. Nej, men inden vi går til nutiden, skal jeg ikke lige prøve at ridse op, hvem Wilhelm Dinesen var? Fordi jeg må indrømme, jeg var meget overrasket, da jeg læste hans Wikipedia. Jeg ved godt, man skal ikke tro på alt, hvad der står på Wikipedia. Men bare lige ridse op nogle af de ting, han har været igennem sit liv. Han blev i den danske hær i flere år, og så i 1871, der blev han en del af den franske hær og kæmpede mod tyskerne. Så tog han til Nordamerika i Wisconsin skove og blev jæger, og så levede han blandt indianere og lærte deres levevis og natursyn, står der. Og så gav indianerne ham navnet Boganis. Som betyder hvad? Som betyder hasselnød. Ja. Og så blev han landmand i Danmark, og så tog han med den tyrkiske hær ud og bekæmpede russere. Så blev han godsejer i Danmark, fik 2 store gods, og så fik han 5 børn, og et af dem var Karen Blixen. Wow. Så stillede han op til folketingsvalg, og efter nogle forsøg, så blev han valgt, og så skrev han en masse bøger om det. Så... Hvad? Jeg skulle til at sige, hvis han ikke vinder en plads i Folketinget med det CV. Jeg vil fandme gerne se en film om hans liv, mand. Det lyder nemlig som en rigtig fed film. Nå, vi er her samlet for at se 1864. Ja, og jeg synes, vi skal gå 20 minutter og 50 sekunder ind i serien, fordi jeg skal bare lige se noget, jeg har skrevet, der hedder Alfreds overspil. Jeg har glemt, hvad det er. Ja. Vi kan ikke efterlade med. Nå, ja, vi skal lige have det her. Shit, mand. Det er fordi, de kan høre... Alfred, vi skal videre! Er det her, man begynder at hade ham virkelig, ikke? Jo. Ja. Det er næsten fra første øjeblik. Jo, vi bliver slagtet herude. Hey, vi er ikke der! Alfred! Vi kan ikke bare lade dem ligge der, Johan! Alfred! Det kan vi ikke! Er det ikke så? Er det sådan, det er børn? Søren Malling er også i chok over hans overspil. Jamen, Søren Malling er i chok over sit eget overspil. Altså, hver gang han skal råbe noget, så er det... Nej, men ham der Alfred... Skal han forestille at være reserveret? Jamen, jeg tror det, men jeg er i tvivl flere gange. Også med deres... jyde, ikke? Ham den store, den anden store klæber der. Ja. Han er ikke reserveret. Hodor. Eller den her serie Chewbacca, faktisk. Ja, selvfølgelig. Den her scene, hvor der bliver jamret så meget her, der min kæreste, hun kom ind på et tidspunkt og sagde, hvad er det for en utrolig lang scene, hvor der er nogen, der enten har sex eller skider? Det er Saving Private Ryan. Kan du ikke have lyden bare kørende lige så stille i baggrunden? Fordi ham der vræler i 1,5 time, indtil han bliver stukket ihjel i en af soldaterne. Det er simpelthen fucking ulideligt. Der gurkler. Hvad er kyllingen? Nej, men det er Saving Private Ryan, bare uden morfin, det her. Altså, det er seriøst den der scene, hvor de angriber bunkeren, og alle er døde rundt omkring den, og så skal de ned og redde ham lægen der, som så er død, eller dør. Hvor han dør, hvor han siger, mommy. Ja. Men ja, det var jo bare, hvis Saving Private Ryan alle 2,5 timer kun handlede om hans dødsrallen. Yes. Altså, det føles jo. Ja. De der longtakes, det er Alfred, der gør det. Generelt så er scenerne i hvert fald 40% for lange. Ja. Altså, du kunne have cuttet 40% tidligere i stort set alle scener. Men der var jeg var inde og gense Deadlines interview med Ole Borndal, hvor han du kan godt skrue ned igen. Undskyld, det er forfærdeligt. Hvor han forsvarer kritikken og siger, at årsagen til, at den ikke følger de historiske sådan, fakta, det er, at man kan ikke nå det på de afsnit, han har haft. Han skulle have haft dobbelt så mange afsnit, hvis den skulle have fulgt. I Ole Borndal-tempo, der vil han ikke kunne nå det. Han skulle have haft 350 millioner. Hvor mange afsnit er Band of Brothers? Det er 10. Er det kun 10 afsnit? Ja. Det er hele 2. verdenskrig. Ja. Så det er bare fuck Ole Borndal. Okay. Jeg kan ikke huske, altså det der med, at han er verdens bedste replikforfatter, det har han sagt, har han ikke? Jo, det har han. Han lavede jo også Dræberne for Nibe, som vi også har taget os af. Den er ikke god. Og den det er så sjovt, fordi tidligere i mit manus, så stod der, jeg ved, at der er nogen, der skriver dårligere dialog end Ole Borndal, men jeg kan ikke lige komme i tanke om hvem. Nej, men det er også bare vildt at sige, at man er verdens bedste replikforfatter. Ja. Det er virkelig en sindssyg ting. Og... Ja, men det er meget sejt. Men det er måske en måde at få folk til at tro på, at det rent faktisk er godt, ikke? Hvis man siger det nok gange. Trumpism, hvis man siger det forkerte nok gange, så begynder folk at tro på det. Jeg læste også et sted, han udtalte, at når han nu han laver fiktion, jo, og han dramatiserer ligesom noget, der er sket, så hvis det passer ham, så kan han sagtens smelte 10 personer sammen, som har levet til én figur.
Det gør ham ikke noget, og han har i sin fulde ret til det, siger han. Det skal folk slet ikke blande sig i. Nej, det er også rigtigt, det skal han have lov til. Men han har måske taget lidt for langt nogle gange i forhold til det der magi, der også... Jamen, det kommer vi til. Jeg kan huske, da jeg så den i fjernsynet, den kom den her, jeg kan næsten ikke beskrive, hvor skuffet jeg var over, at vi ikke måtte se det der slag ved Sankelmark. Simpelthen sådan noget. Men jeg forstod godt, da jeg så det. Det har været for dyrt, simpelthen. Men der er jo aldrig mere end 8 personer i skuddet på samme tid. Nej. Altså, det er jo ligegyldigt, hvornår og hvordan. Der er jo aldrig store grupper af mennesker. Nej. Men det havde da været interessant at se. Ja. Nu når vi til et punkt, hvor vi er tilbage hos Dinesen og hans mænd, hvor de rydder igennem skoven. De er på vej op for at indhente hele regimentet derop. Og så støder de på nogle desertører. Ja, fra Sankelmark. Er der nogen af jer, der gider at forklare mig, hvad skal vi bruge den scene til? Ja. Der skal råbes jo. Det er en af de scener, hvor der skal råbes igen. Ja. Der skal råbes hele tiden i den her serie. Jamen, der tror jeg, det handler om, at Ole Bornedal lige kom i tanke om. Vi skal også have noget med de folk, der er deserteret med. Det skal vi lige nå at have med. Ja. Og så smider vi den her. Okay. Så jeg tror bare, det er for lige at vise folk, at der er nogen, der er deserteret. Fuldstændig irrelevant. Den kunne sagtens være kortet ud. Jamen, den gør ikke noget. Den har ikke, der har ikke nogen konsekvenser for dem, fordi de dør ikke, de bliver ikke skudt af Dinesen. Og det har ikke nogen konsekvenser for os som seere. Det har ikke nogen konsekvenser for nogen. Måske lidt, altså Peter siger Dinesen imod der, ikke? Så der er sådan lidt karakteropbygning. Som bliver brugt til hvad senere, så? Det er hans rejse på vej til at blive en ægte hardcore-soldat. Ja, han bliver jo en hardcore motherfucker. Og så kommer der også... jeg prøver bare, Troel. Jeg brækker mig, Rasmus. Og så kommer der også replikken, som jeg tror er efterladenskaber for Mads Mikkelsens rolle i Pusher, fordi at Dinesen siger, forbandet desertørsvin, jeg blæser kraftet med hjernen ud på dig. Ja. Det sagde man også dengang. Man blæser hjernen ud på folk. Det sagde man i 1864. Okay, super. Yes. Det er det nok mere end hvad. Jeg skyder dig lige i dit hoved. Din Sørens prøjser. Jeg er så skuffet over, at du ikke deltog i det slag. Det kan jeg godt lide. Simpelthen lyst til at... Ja, slå dig ihjel. Ja, simpelthen slå dig ihjel. Ja, nu bliver det meget alvorligt. Ja, det ved jeg godt, men jeg synes også... For helvede, altså. Jeg nåede lige at notere her, er det ikke længe siden, vi har set Zlatko Buric? Og så lige kort tid efter, så dukker han op. Så dukker han op med sin dejlige røst. Ja. Han taler i øvrigt Valerian her. Han siger ordet Kalisi. Gør det? Ja. Men det er vist også taget fra et eller andet. Han er ikke fra Serbien eller sådan noget. Det er jo. Fra et eller andet. Vi kan prøve at finde den der scene der. Jamen, prøv lige at gå lidt frem. Ja, så jeg tror, det er lige efter den... Vil det sige, at vi springer over Sissebeth Knudsen? Nej, vi skal måske lige høre lidt af det, faktisk. Skal vi? Jamen, fordi hun er så fattig. Lad os høre lidt af hende. Ja. Fordi hun er simpelthen en af den her series værste. Og deres egen søn oven i købet var en af dem. Det Mesa havde sine taktiske grunde. En flugt uden kamp. Ingen tager tilsyneladende deres vision alvorligt. Var det teater, ville det være den slags dilettant, som jeg hører rygter om, man spiller i de lokale forsamlingshuse ude i provinsen. 1864, eller? Skoleministeren som instruktør. Jens Kusk. Kongen spillede af Lars Skomager, og de måneder spillede Jens Kusk. Jeg beder den. Hvad beder de om, Jens Kusk? Ej, hvor spiller hun stift. Jeg kan simpelthen... det er jo beviset på, at det er dårlig instruktion. Jamen, det er helt vildt. Hun er jo en god skuespiller. Ja, men sådan er det med mange af dem jo også. Altså, hvis du ser på sådan en som Pilo Asbæk, som også kan levere fremragende ting, i den her, han gør virkelig, hvad han kan med det materiale, han har fået i hænderne, som er lort. Ja. Du skal bare være ond. Og når du så der bliver sagt imod, så skal du blive skuffet og vente om at gå. Eller råbe. Eller råbe. Også råbe. men når Sissebeth Knudsen, hun leverer alle replikker i en tone, så må det jo være en instruktør, der er gået ind og sagt, at i alle scener skal du spille kun sådan her, og ikke mere end det. Max det. Jeg må indrømme, jeg har skrevet her, jeg har fuldstændig mistet overblik over geografien og plottet, og hvor de er henne, og hvad de skal. Alle de onde er i København. Ja, okay. Ja, det er efter det der, Troels. Og mange af dem er på Christiansborg. Ja. Der er journalisterne på Christiansborg er de værste. Ja. Alle, der har sigøjner blod i årene, er gode. Ja. Hvad kan vi mere? Og preusserne, og de flytter så meget jo. Det er sigøjneren jo kendt for. Ja. Så de er selvfølgelig svære at holde styr på, hvor de egentlig er. Ja. Og det, der sker, undskyld, det er bare Inge og Sofia, de er på vej med rumagerne, Zlatko Buric, også kendt som, hvad er det, vi har kaldt ham? Nacho Ignacio. Ja. Og prøv lige at skrue lidt op. Lad os lige prøve at gå lidt tilbage. Det kan være, han siger Kalisi-ting her. Der kommer du her.
hopper lige tilbage nu. Jeg synes, det er modigt, de tøser, de tager derned. Der er en masse mænd dernede, som ikke har fået noget fislette i lang tid. Så. Jetzt wir stanse für die Nacht. Hä? Hvor kommer det? Jargo. Den dindura kalesi. Det er fucking rigtigt. Kalesi. Shit, det har jeg simpelthen ikke hørt. Nej, hvor sjovt. The Jungle Kalesi. Nå, det må man lige huske. Dine tanker er sorte. Det må man lige huske på. Og vi er sikre på, at det er serbisk, han snakker her. Nej. Det kunne lige så godt bare være noget, han finder på. Ja. Men jamen, de gravide kvinder, de er på vej ned sydpå. Det er jo en skudsikker plan. Det er og så har de bulletproof. Inge har sådan en telepatisk samtale med Oftebro. Og begynder at blive irriteret. Det bliver det lige til Luke og Leia der kan snakke sammen. Ved tankens kraft, by the force. Og det, altså, hvis man sidder med et manus, og man er gået lidt i stå, så kan man jo skrive sådan nogle ting ind for lige at lette processen. Så kommer man hurtigere mål, hvis man kan tillade sig selv lige at krydre lidt en gang med. Men det er vildt nok så meget, at den samtale minder om det, der sker i Star Wars, for det er virkelig sådan et Luke, og så... Ja. Og det er det samme her, hvor han siger, Inge, Laust. Altså, Inge og Laust, klap så fedt. Jesus. Ja, det begynder at blive lidt irriterende. Jeg får slikskålen hernede. Du er nødt til at noget søde til. Og så laver hun også lige en voiceover på de billeder, vi ser, fordi at hun ligger i ske den aften med Sofia, altså Inge. Og så lyder voiceoveren, den nat lå Sofia og jeg i ske. Jeg taler lidt for hurtigt, jeg speeder bare lige processen op. Min ånde i hendes nakke, hendes ryg mod mit bryst. Vi ved godt, hvordan ske fungerer. Det er sådan en IKEA-manual til skening. Hold nu kæft! Ja. Jeg var stor ske den nat. Det betyder, at man ligger bagerst. Forestil dig 2 skeer i en skuffe. Hun lægger også mærke til her, at den anden kvinde også er gravid. Ja, fordi barnet sparker. Ja. Hvad søren? Jeg har noteret her, hvis det var Rainer Grasten, så kunne den have heddet gravid ved første knald, den her film, fordi alle knaller en gang. Kvinderne er så frugtbare, mændene er så virile. Men der er ikke andet end sæd i de kugler der. Landmandssæden er jo ikke indtruffet her i 1964. Nej, det er rigtigt. Og var der andre, der fik Jacob, jeg ved, du også havde de scener i 300, men hver gang man vender tilbage til konen i 300, så sidder man sådan Ja, fordi det er jo det, der ikke var med i Frank Millers tegneserie. Ja. Har vi det ikke lidt på samme måde, hver gang vi vender tilbage til fucking Inge her? Der var ikke nogen koner i 1864, der var værd at fortælle om. Nej. Hold nu. Jeg fik hoppet lidt med hurtigt med på den vogn, jeg er lidt ked af. Du var for... Jeg sagde, Spørgsmålet er, om det har været en eller anden form for mangfoldighedsklausul. Altså, hvis man kigger på DR's mangfoldighedsretningslinjer i dag, så vil den jo opfylde det. Mm-hmm. Men der har bare ikke været så frygtelig mange kvinder med i slaget af 1864. Det er lidt det, hvis vi vil fortælle en historie om 1864, slaget i 1864, så er der ikke mange kvinder. Nej, så giver det jo lidt sig selv. Ja. Var der egentlig, fordi det ved jeg også har været en diskussion, var der sigøjner i Danmark på det tidspunkt? Det var der. Det tror jeg, der var. Okay. Ja, det har også været diskuteret efter den der serie. Jeg tror ikke, man kunne sige det så. Altså, jeg personligt stammer faktisk fra sigøjnere, som fulgte med spanierne op til Koldinghus. Okay. Så, hvad sagde den så? Så jeg kunne faktisk godt have været Claudia. Du kunne være Ignacio? Jeg kunne være Claudia. Ja. Hold da kæft, der bliver knippet. Og blive bollet tyk af Didriksen, eller Didrik. Vildt. Vi nærmer os Søren Mallings hypnose. Yes. Skal vi lægge op til den? Vi mangler lige en replik fra en Peter, der er meget ked af det, stadig er taget på bordel, tror jeg også. Og siger... Eller han taget Peter, vil du ikke med op og knippe? Ja. Og så det kommer først i næste afsnit. Og så siger Peter... Jeg tror ikke, det er nu. Nej, det er det her. Og så siger Peter, de døde knipper ikke. Ja. Men jeg vil spørge mig, om det er henne på bordellet, han siger det. Jamen, det er det. De døde knipper ikke. Ja, den er også stærk. Det er lidt længere frem. Der må være nogen, der har været på coke, det de skrev. Ja, det er. Prøv lige at pause, fordi at det er, nu spurgte du før, Frederik, og jeg er i tvivl også med ham her figuren. Du spurgte før om ham der Alfred, han er sådan sinke, sådan tilbagesat. Og ham der deres ven, jeg forstår det heller ikke. Jeg ved heller ikke, om han er sat tilbage på en eller anden måde, fordi han virker også super blæst. Lad os lige prøve at høre, hvad der sker. De går ikke i skole, Jakob. Nej, og han har drukket virkelig meget af sit eget sæde. Folkeskolen er faktisk startet i 1864. Det er ikke alle, der går i den. Laust gør ikke. Kun Peter. Peter! Vil du ikke med op og knæppe? Som man jo også sagde.
Han skal ikke have noget svar? Nå, der kommer svar. Ja, det skal du vente til, dårligdommerne. Når vi ser film og serier her, så altså, der skal gerne lige gå en 5, 6, 7 sekunder mellem spørgsmål og svar. Ja. Det er dansk film. Det er dansk tempo. Ja, det er dansk tempo. Sådan er det bare. Det kan man ikke gøre noget ved. Det gør dem selvfølgelig frygtelig kedelige, men ja. Søren Malling udspionerer preussernes lejr ude foran Dybbøl, og Søren Malling går ned til tyskerne med hænderne op og siger, at han er en dansk soldat, der er træt af krigen, og så tilbyder de ham te. Og skal vi ikke lige prøve at se lidt af scenen? Vi skal have noget ambiance fra den, i det han går ned til dem. Ja. Fordi der er jo... jamen, den er der omkring. Krieges müde ist. Oj, det går langsomt. Masser af stillhed. Ja. Te. Ja, danke. De indser ikke, at det er en spion. Det kunne være en spion, eller hvad? De tjekker ham ikke? Nej, de er helt ligeglade. Jeg tror allerede, han er i... han har stillet ind på dem der. Allerede? Nå, han har wiped... Ja. Okay, ja. Bist du desertiert? Oder hast du einfach nur Angst bekommen? Wer hat denn keine Angst? Det er jo også, at med til, at det ikke er hans hænder bagved. Så det skal forestille at være. Nå ja, hvordan skal de kunne komme derop? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Wie heißt du? Men det er bare meget sjovt, der sidder en og prøver at lade hans hænder sådan. Ja. Du solltest nicht hier sein. Den skygge af hænderne, der er bagpå på en telt, skal jeg måske lige sige. Die anderen? Macht das hier was aus, dass Sie da sind? Nein. Jeg håber, jeg tager tysk derude. Nur du. Was ist denn mit Heinz? Hvad er der med Heinz? Der laver Søren Malling jo et Curb Your Enthusiasm-blikket. Nå ja. Det er rigtigt. Og det er bare sgu ned igen, Troels. Det, der sker, det er, at samtidig med, at han hypnotiserer dem, så kan han gå ind i Heinz hjerne og simpelthen se, at Heinz på et tidspunkt vil stå ved det svære valg med, om han skal skyde en dansk soldat, der bærer en mand på ryggen i ryggen. Og så beder Søren Malling ham prompte bagefter, at han har fået de andre til at besvime, slappe helt af og sove. Så beder han Heinz om ikke at skyde. Ja, det er faktisk meget voldsomt der. Det er helt sindssygt. Så er spørgsmålet, hvilken dansk soldat? Ja, så er spørgsmålet jo, hvilken dansk soldat? Det får vi jo ikke svar på lige her. Ja, men ved man ikke det, at det er lavst? Nej, man ved bare, om, at det er enten er lavst. Se hænderne nu. Ja. Ej, de er helt off. Ej, den er helt off. Ja. Ej, kæft, det er fjollet. Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan behovet for den her scene er kommet ind i serien 1864. Fordi, så du ikke, hvor mange telt der var? Hvordan skulle de ellers slippe igennem? Men det må være, enten så er det sket i virkeligheden, og så var der en løsning der, eller også er det ikke sket, og så behøver man måske ikke og så behøver man ikke at digte noget, nej. Jo, for han har jo skrevet sig op i et hjørne, jo. Han er, fuck, nu ligger de her. Hvad gør vi så? Men hvis Søren Malling har den evne til sådan at overbevise fjenden om, hvad de bør gøre i fremtiden, kunne han så ikke lave sådan en turnérejse rundt? Så skulle han tale med kongen, ikke? Jo, ja, det tænker jeg også. Det er det første, ja. Jamen, jeg forstår simpelthen ikke, hvordan det her... Også at det er gået igennem mere end altså, en fyldepind hos Ole Bornedal. Jeg forfatter ikke, at der er nogen andre, der så har... Ole, er du sikker på den her scene? Altså, det virker sgu lidt ude af trit med resten. Lav det nu bare for helvede! Har I set Nattevagten? Så hold lige kæft. Fyrede han ikke de der tekstforfattere? Jo, alle. Ja. Fordi han vil gerne have de 173 millioner selv. Aha. Har den kostet 173 millioner kroner? Prøv lige at komme med antallet på, hvad det koster. 360.416 kroner i minuttet, når man ser. Er det blevet gjort op til? Ja. Mm-hmm. Og halvdelen af det er jo stilhed. Og polske underbetalte arbejder, ikke? Ja. Man kan faktisk godt klippe en silent edition af den her, hvor man stadig vil have en god 3-4 timer. Men de laver jo i slutningen af hvert afsnit, der er jo 6 minutter, hvor man sammenklipper af, hvad man kan se i næste afsnit. Dem sammenlagt, det vil være nok. Ja, præcis. Sådan får man en serie til at vare en time hvert afsnit, ved bare at putte det samme bræk, vi lige har set i slutningen af først, eller det sidste afsnit, og så om igen. I øvrigt, vi skal også lige have, at de klæder så ud som de tyske tropper, og så går de mod Dybbøl, og så for at understrege, at de ikke er tyske tropper, hvor det er en ret kortsigtet plan i virkeligheden. Hvad gør de så, Jacob? Så begynder de at synge. Nå, synge? Hvor mange gange har de gjort det gennem den her film? Dengang jeg drog afsted. Min pige, jeg ville med. Men heldigt, at danske soldater, når det kræves, skyder som fucking stormtroopers, fordi de rammer ikke en skid. Men altså, hvis de har Chewie med, så har de også stormtroopers med, ikke? Ja. Så er det nu kommer den scene. Time. Ja. Skal vi lige høre den scene? Fordi det er det eneste tidspunkt, jeg faktisk følte, Malling var lidt sej. Ja, op med lyden. Den I smed i søen? Det er kanonen. Ja, alene det, vi er her, er et mirakel af kaptajn.
I nægter adlyde en simpel ordre. Og nu er I efterladt kostbart materiale til fjenden. Der findes ingen undskyldning for fejhed. Der findes ikke en eneste fejlsoldat på den linje. Hvad sagde du? Hvad fanden mener du med det, soldat? Jeg kan lukke kujoner på lang afstand. Helt tilbage fra Fredericia dengang. Dengang var vi nok. Du var der? Det er anden gang nu. Så gør det ikke svært for os begge to. Den sidste replik blev ikke leveret helt vildt fedt. Men Nej. Er det som om, at jyder har 2 modes? De kan enten være helt lavmælte og helt eller roligt. bla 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 bla. Så helt fjollet og fra Jylland. Ja. Der siger jeg bare, det skulle du bare sagt dengang med kanonen i begyndelsen af afsnittet. Så havde det ikke været noget, der ikke været noget pjat. Og hvis det var fordi han ikke ville stille ham i dårligt lys over for alle de andre soldater, fordi han vidste, de stadig havde brug for ham som leder på den ene eller anden måde, så kunne han også bare viske det til ham. Og nu kommer der jo en scene, som fuldstændig bevisligt afslører, at det her, det er propaganda og ikke kunst. Ja, det er rene bræk, fordi at symbolikken tager et skridt for at være det handler om populisme, siger meget. Det handler om, hvad folket vil have, og så må vi bare gøre det. Det kan godt være, at du kommer her med din fornuft, general de Mesa, og du er uddannelse, og du er en ekspert på området, men ifølge os populister herovre på Christiansborg, så må vi bare gøre, hvad der skal til. Gør det, vi tror på, er det rigtigt? Vil du have lyd, Jacob? Nej, vi skal bare lige pause et øjeblik, fordi at jeg synes faktisk, når alt det her er sagt, jeg synes simpelthen, og det kan være, at jeg har haft en eller anden rødvinsbrænder op at køre, men jeg synes simpelthen, at jeg har noteret mig på det her tidspunkt, at Søren Sætter Lassen spiller røven ud af bukserne i den her scene. Han spiller fremragende her. Ja. Fremragende. Det gør han, og så tager billedsproget og symbolikken måske lidt overhånd til sidst. Nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg synes faktisk ikke, den står Søren stærkt Sætter nok. Lassen, han spiller jo altid godt. Ja, det gør han fandme. Jeg er vild med ham. Det er helt skørt, at han som sådan en sjov bifigur, som har en kæmpe rolle i krigen, men ikke i filmen eller i serien. Han har også en kæmpe vej i Aarhus. Hvad? En kæmpe vej i Aarhus? Ja, nå, det vidste det jeg. Nå, okay, på den måde. Ja, det miser men at sådan, han kommer bare ind og leverer sådan en pragtpræstation. Kan vi lige høre lidt? Jo, lad os bare lige høre lidt. Nu har vi hørt så meget lort. Ja. Præsident, at orientere dem om omfanget af den katastrofe, den danske hær og dermed hele Danmark i dette øjeblik står for. Tilbagetoget for Dannevirke var en bydende nødvendighed. Men ved Dybbøl må og skal vi stadig være mobile. Vi kan ikke bare sidde og vente ved Dybbøl. Det kan betyde et blodbad. Et blodbad uden sidestykke i Danmarks historie. Vi vil kaste vores mænd i døden til ingen verdens nytte. Vi bør følge den oprindelige strategi og udnytte vores maritime overlegenhed og overføre hæren til flankestilling ved Fredericia, så preusserne ved en storm på Dybbøl endnu en gang slår et slag i tom luft. Vi bør benytte os af mindre enheder, som bevæger sig i landskabet, angriber fjenden på uventede steder og udnytter de lokale kendskaber maksimalt. General Duplat er efter min afskedelse uden diskussion den stærkeste til at overtage overkommandoen. Han tænker strategisk, han tænker... Ja. Du kan bare sænke igen. Han spiller røven ud af bukserne, og så det forslag, han kommer med, det lytter Monrad ikke til, og han har hyret en eller anden tosse, der er... Jeg har glemt at notere det. Er det første scene, vi ser i den her fucking lorteserie, hvor der rent faktisk en, der får sagt noget? Altså... hvor der kommer ord ud af munden på ham i en rimelig hastighed, så man sidder og tænker, nu skal jeg sgu lige til at følge med, hvad fanden. Men det kan også være det derfor, det kan være, at han bare spiller jævnt, men i virkeligheden så får han bare leveret det i normalt tempo, så man sidder, wow, er der en, der snakker naturligt her? Hvad sker der? Men jeg synes også, at han leverer det på en måde, hvor det lyder lidt som om, han kunne godt komme fra den periode, men han leverer det som om, at han faktisk, at det kommer fra et sted inde i ham, hvor han nu mener det, han siger. Det kunne lige skrue op. Lad os lige høre det. Det er jo derfor, de lige nu står uden arbejde. Må jeg tillade mig at spørge dem? Ja, det var for sent. Ja, det var for sent. Satans også. Og så er der nogen, der kan forklare om billedsproget. Er det ikke i den her scene? Jo, han ligger så op på sit skrivebord og kigger op på vinduerne, og så er vi vinduer, flyder der blod ned over vinduerne. Og hvad bliver det så til, Frederik? Et Dannebrogsflag. Nej! Det røde er blod. Hvorfor det er blod for fan. Men sådan helt sådan lavpraktisk, hvorfor er det, at hans vinduer begynder at bløde? Det er jo der, hvor det bliver sådan lidt Murakami. Lidt Murakami?
Jeg undrer mig bare. Jeg undre mig, fordi jeg synes, indtil nu har den sådan været rimelig sådan realistisk på mange måder. Men nu går det går totalt kukukatu i løbet af de næste 50 minutter. Der er isterninger i brystkasser, og jamen, det stikker helt af. Men blødende vinduer, jeg tænker også bare effektmæssigt, det er jo noget, som der skal planlægges, og det er jo ikke sådan noget, man bare sådan lige... 375.000 det koster kassen, det der. Ja, det tror jeg nemlig også. Så igen, det skal jo godkendes mange steder, før man gør det der. Hvorfor helvede er det Nej, ikke når man er Ole Borndal. Så kommer han ind med en executive decision og siger, kender I Nattevagten? Jeg fik faktisk lyst til at se Bryggeren igen, da jeg så, fordi at Søren Sætter... Ja, han er så dejlig. Wow. Du kan godt lide Bryggeren? Jeg skal bare lige høre. Okay, så vil jeg ikke ikke noget at gøre med de bryster. Jo, du er så glad for i den serie. Er der bryster med i Bryggeren? Der er de bedste bryster. Der er i nogen dansk serie. Don't get him started. Hvad for et afsnit kan du lige... Jakob, han er... Nej, men hvem er det? Det er hende, som bliver I.P. Jacobsens kone. Som ung, der ser man hendes bryster, så hun har de bedste naturlige bryster. Og hun... Nu der lærken. Den skal der vel lige lyde på, den der. Ja, op med den, Torsten. Altså, alt for tidligt ude i orden. Ej, Alfred. Er det nu, at du skal hænderne af? Nej. Okay. Frygtelig glad for de fugle der hele tiden. De er et med naturen, jo. Bare ned igen. Der sker det, at Sara Sofie Bosnina sidder og læser op. Vi er tilbage igen i nutiden. Og credits. Fik jeg afsluttet den med brysterne? Nej, men hvad hedder hun? Det kan jeg finde ud af. Okay, vi finder lige ud af det. Det er det vigtigste, det her. Jeg elsker, at fjenden har fået trykt sådan et stort guldtæppe med et kort på over lige det område, de er i. Det gjorde man. Det er god stil. Men nu, hvis vi skal gøre det her ordentligt, den her krig ordentligt, så skal vi sgu også have noget materiel med, der giver mening. Et stort landkort. Bum. Det er lidt sådan der, og så nogle store skakbrækker ovenpå, så de står og rykker rundt med. Ikke? Er det Cecilia Svink Nash? Ja, det er det. Er det det? Bum. Jeg søger lige lidt øjeblik. Du kan ikke finde et billede af det. Jakob er vores lokale Du skal se serien. Jeg mener, det er første afsnit. Og du skal se alle afsnit for at unlocke. Jeg mener, det er første eller anden afsnit. Okay. Du vil gerne frem til... Altså, er vi ikke færdige med det her afsnit? Jo, vi er færdige med det her afsnit. Ja. Og det er jo den her, der viser lyssætningen. Selv lyssætningen i den her serie er for meget. Ja, virkelig. Det har vi også snakket om lidt før med noget framing og sådan noget, hvor sådan hvorfor kommer lyset der? Altså, det giver heller ikke nogen mening. Og det er jo ellers en Oscar-nomineret fotograf, der er på, Dan Lausen, som har filmet John Wick 2. Ja, og filmer 3'eren og blev Oscar-nomineret for The Shape of Water. Ja. Det er så ikke en Oscar-nomineret lysmester? Eller? Nej, det er det selv ikke. Nej, men jeg synes egentlig bare, vi skal give os i kast med afsnit 6. Ja. Og vi har stadig besøg af Rasmus Broen og Frederik Silius. Hvis I lige tænder her på det her mærkelige tidspunkt midt i podcasten, det vil være mærkeligt. Skørt at spole frem. Det vil være super underligt. Og vi skal lige have lyd på voldtægtsscenen her i starten. Wow. Voldtægtsscenen i starten? Nå ja. Nå ja, fordi vores øregang. Nå ja, på den måde. Ja, okay. Nå ja. Den vil jeg faktisk gerne måde, vi springer over. Ja, nej. Men folk skal bare lige høre lidt, fordi det her blev vi udsat for. Ej, det er så irriterende. Jeg håber ikke, nogen hører det her på højtalere. Den her serie er så enerverende. Ja, enerverende, det er ordet. Det er så... Det er også fordi, det igen... Det der... Okay, det er anden gang på 2 afsnit nu, vi har skulle høre, i Danmark er jeg født. Ja. I sådan en rædselsfuld udgave. Du kan bare skrue ned, Troels. Og igen, vi er i socialklasse 4-5, hvor man altså ikke kender den der sang. Kan synge den. Nej, der er ikke nogen, der kender teksten til det der. Nej, det... Kommer hun ikke over en gang til? Jeg vil gerne høre en gang til. Jeg læste et sted på Twitter, der var nogen, der havde skrevet det der med, at der er en voldtægtsscene i alle afsnit, og sangen her inklusiv... Ja, bliver også voldtaget. Ja. Og det er simpelthen sådan, som det afsnit 6, det åbner uden en titelmelodi. Det er bare hende, der synger, og det viser sig at være Claudias lettere deprimerede mor, som er i sådan en maniodepressiv tilstand, der står og synger det der i huset, fordi hun er stadig traumatiseret over, at hendes søn er død i Irak. Ved du hvad, det var meget rart at vide, hvor lang tid siden det er, at ham, Sebastian, er død. Fordi hvis det her det er 10 år siden, så at sige, han er død, så stadig velkommen hjem, Sebastian. Ja, men altså, det ser også sådan lidt snusket ud, det skidt, som om det har hængt der et stykke tid. Hvor gammel er hendes mor? Ja, fordi hun ligner en på... Nogle af 60. Ja, plus 65, ikke? Fucking irriterende scene. Altså, hvis datteren er 17, ikke? Og har fået hende som... Måske, lad os sige 20 år. Nu sidder du og gætter, Christoffer. Det er ikke noget, som serien fortæller dig. Nej, hun har fået hende som 50-årig, må det være. Okay. I hvert fald så snakker Claudia med sin mor om, at de har sigøjnerblod. Ja. Kan vi ikke høre noget af den samtale? Jeg bliver rigtig sur her. Den samtale er simpelthen full-blown dansk drama. Det bliver ikke meget mere dansk drama end deres lille samtale. Hun ryger også indenfor, det siger også, hun er der helt dernede, ikke? Gardinerne er rullet ned.
Og hun ryger indenfor. Føj! Er der ikke noget med, at vi har sigøjnerblod? Ja. Står en krukke ude ved trinskabet. Det er kun Gypsy Tears. Men du kan gå ud i garagen derude. Der ligger der 2 kasser med fotoalbums, og der er alt den viden, du har brug for. Ja. Nemt egentlig. Manusmæssigt nemt. Ja. Der var nemlig kun én mand med i 1864-slaget ved Døvelmølle, der hed Peter. Ja. Og som havde det skæg. Og intelligente øjne, man kan jo for en blind mand. Men det var her, tror jeg, hvor jeg første gang blev sådan alvorligt sur på selve handlingen over, hvorfor er det nødvendigt? Hvorfor skal det være så bydende nødvendigt, at hun er i fucking familie med den selv samme sigøjnerpige, som vi har set i 1864? Det skal i One Borndags hoved, så skal det... vi skal lige have den sløjf der. Det skal vi simpelthen på. Jeg tror, det er, fordi han har set Michael Bay's Turtles-film, hvor alle også er relateret. Ja, hvor hun har... Det er hende, der har fodret Turtlesne ind i de og givet dem navnet, og så er hun også venner med Shredder, og... men jeg tror, det er det. Jamen, hun finder i hvert fald... Jeg har bare skrevet her... April er venner med Shredder. Nej. Ja, I den nye Turtles-udgave, der viser det sig, at de der skildpadder, som er blevet til Turtles, det var faktisk også nogen, som hun havde, da hun var helt lille og flushede ned i toilet, og så møder hun dem igen. Prøv at høre, det er en anden historie. Det er en federe historie dog, vil jeg sige. Klart mere underholdende. Og klart mere realistisk. Men jeg har skrevet her, kedelig, noget med et gammelt fotoalbum. Er hun barnebarn af Sofia? Hun finder et fotoalbum med et billede, hvor Peter står sammen med Sofia og børnebørnene. Yes, den her serie gør det. Så hun læser op for et brev, som er fra 1864, i pristine condition, der ligger ude. I det der... og hun kan jo læse det. Ja, helt klart. Ja, der er ikke noget med det der læse kravtager, det har hun ikke noget problem. Generelt rigtig god til at flyde og læse... hun har også gypsy blood, altså. Det kan jo noget med det at gøre. Magic, ikke? Ja. Og så kommer vi tilbage i datiden igen, og der er voiceover for Inge, der lyder, der var langt fra København til Dybbøl. Jamen, nu skal I bare lige forklare mig. Jeg har måske røget en ordentlig fed... Jamen, det er vel et eller andet. Boede de ikke på Sydfyn? Hvorfor siger de nu, at der er langt fra København til Dybbøl? Det ved jeg ikke. Okay. Hvad? Monrad. Monrad, politik. Det er ikke... Jeg forstår det ikke. Inge og Sofia, de er jo på den der hestevogn på vej. Og det er vel dem, der menes om, at der er langt for... Det kan være, at de har været i København. Ja, de er på Sydfyn. Ja, det er sgu da rigtigt. Ja. Jeg forstår det ikke. Jakob, altså... Men det er fordi, at Inge er jo på vej dernede og er gravid, men nogle gange vælger hun at kommentere på storpolitik. I al den her tid, nu har hun lige fundet billedet. Det tager så fucking lang tid, det der. Ja, vi noterede, da hun gik ud i garagen, og nu har hun lige fundet billedet. Hun har lige fundet billedet nu, og hun har ikke engang fundet brevet. Nej, det har hun ikke. Og det skal siges, i al den tid her, der bliver ikke sagt noget. Nej. Der er bare stille musik i baggrunden. Ja, det er rigtig, rigtig kedeligt. Men især når man ved, at hvert minut har været så røvdyrt, ikke? Og man kunne have, eller måske lige strammet op hister her. Men undskyld, Jacob, Inge og Sofia, de ankommer til krigen, og det føles enormt meget som taler, da de snakker med en mand på en hest. Det kunne jeg godt lige tænke mig at høre bare en bid af hans... vi skal prøve at finde hans del af dialogen. Men det er jo, det er jo Monrads søn. Det er Monrads søn, ja, lige præcis. Nå ja, det skulle da ham, ja. Og det finder vi ud af, måske i den scene, eller også har vi lige fundet ud af det, hvor det er sådan... Tidligere ved et spisebord, faktisk, i forrige afsnit. Ja, det kan godt være. Hvor han ser sin far for første gang, eller hvad? Nej, noget ja, det nærmest. Ja. Han ser, meget... Hvad siger lige lidt længere frem. Om det er, fordi vi skal se alle billeder igen, der har været i hele serien. Ja, mand. Vi skal meget længere frem, tror jeg. Det der fucking recap der, de bliver med at lave. Stop. Længere frem. Hvorfor laver de recap med det? Jamen, det gør de hele tiden. Mit navn er Ingeborg Kjølhed. Kan de hjælpe mig? Løjtnant Monrad, til deres tjeneste, frøken. Jeg leder efter min mand, Laust Jensen, og hans bror Peter. Hvilket regiment? Hvilket kompagni? Jeg skrev brevene til 8. kompagni. Det er meget sceneteater-spillet. Det er meget svært, frøken. Kompagnierne er 2 dage på skanserne, så er de 2 dages hvil bag dem, og så har de 3 dage her. De kan under ingen omstændigheder gøre andet end at vente her. Jeg skal se dem. Jeg skal se dem. Unge frøken, det her... Det er ikke et sted, hvor man kommer på visit. Det er et sted, man forlader. Damn, get that weak sauce out of my kitchen. Og nu må du have mig undskyld, for nu skal jeg råbe efter nogen, der skubber en kanon. Damn truth bombs, der bliver fyret af her, mand. Er du sindssygt? Jamen, ved du hvad? Jeg er alene det... Altså, det har ikke noget som helst med selskabet at gøre, men alene det, at vi lige er begyndt på et helt afsnit til, det gør mig simpelthen så mismodet. Bare det at skulle tale om det i recap er så forfærdeligt. Jeg tror faktisk, at jeg vil høre Sigurd Barretts sang 1864 i 2 timer straight, men hvor jeg måtte lave noget andet, end at se 2 timer af serien. Ja. Stop lige. Prøv lige at cutte ned. Prøv lige at stoppe en gang. Ja. Hvad
Hvad sker der i det her afsnit? Nej, men helt seriøst. Altså uden at kigge på papirerne? Uden at kigge på papirerne. Hvad sker der i det her afsnit? Okay, hvis vi lige skal komme med et skud, så Lars bliver genoplevet. Nej, jo. Det er den store ting. Ja. Det er først til sidst. Hvad sker der i hele afsnit? Alfred får skudt armen af og dør. Ja, og så kan jeg huske en anden ting, nemlig at de går hen og skyder fucker som shit op ved de preussiske musikere. Orkester der, skyder de. Og der er Horrorhuset også meget vigtigt. Horrorhuset også, ja, med en virkelig slatten hånder. Men det der orkesterting, at det må være noget, der er sket, ikke? Tror I ikke det? Jo, det kunne det godt, men det kan ikke være sket på den måde, det sker her, fordi det giver no sense. Altså, den eneste, der ikke kan se dem, er jo dirigenten. Ja, præcis. Ja. Det er det, Ole Born. Nå, dirigenten kan ikke se dem så lige meget. Nå, men det kommer vi til. Men prøv at høre, det jeg mener er, der sker intet i det her afsnit, der har nogen betydning for næste afsnit. Nej, men det har du ret i. Og det her synes jeg faktisk... Det kan jeg ikke... Overgangsafsnit. Jamen, der er ingenting. Altså, det der, de skyder det der musikkorps, det havde ikke behøvet at være med. Nej. At han går til lyd og får et håndjob, det havde ikke behøvet at være med. Nå, det er bare et håndjob, han får. Ja. Det er fordi, jeg kunne simpelthen ikke se, hvad der skete. Det er fordi, det er hans egen tæres, der drypper ned på pigmenten. Han hiver den der isterning ud, at han behøvede slet ikke at være syg. Nej. Det ville være helt naturligt, hvis hun kom ned til krigen og ikke kunne finde ham. Det behøver jo ikke at ligge inde på et lazaret for. Netop. Nej. Ja. Alle scener er en gentagelse af sig selv, men det vigtigste, der sker i det her afsnit indtil videre, det er, at for det er for super stor betydning, Frederik, så jeg er glad for, at du hæver den her pointe, det er, at Sigøjner Djago har klædt sig ud som en dansk soldat, og Pilou mener, at han skal skyde så øjeblikkeligt, men Peter Plauborg er sådan, skal vi ikke sætte ham i kashotten? Fordi at det har en stor konsekvens i et senere afsnit. Ja, næsten. Oh yeah. Næsten. Lægger I mærke til den læge, der kommer og giver en diagnose til Laust? Ja, Claus Bue. Han siger, han har fået det på lungerne. Ja, der er ikke noget at gøre. Det er det. Han har fået det der på lungerne. Ja, det har sat sig på lungerne. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er jo en inkompetent læge, ikke? Fordi der kommer en eller anden kromutter fra Sydfyn og fortæller ham om, hvordan man skal sterilisere. Og han er jo bare en ond mand, som dismisser alt, hvad hun siger. Ja. Men hun bærer dem også om deres lort af. Der er stort set ikke en autoritetsfigur i hele den her serie, som har 2 hjerneceller. Nej, det er rigtigt. De er alle sammen pikhoveder. Altså, Inge møder i øvrigt Pilou for at rykke handlingen videre, og siger, hun skal snakke med Laust, og så gætter jeg på, at Pilou nu vil lyve og sige noget om, at Laust er død. Han siger, at Peter og Laust er døde. Peter ved Sankelmark, og Laust døde af feber. Og så falder hun om af fortvivlelse. Han griber hende ikke, det synes jeg var meget mærkeligt. Hun har set Godfather 3. Hun prøver simpelthen at lave en Al Pacino der. Det gør hun. Knap så vellykket. Men er det ikke mærkeligt, at hun får det at vide en gang af en mand, og så opsøger hun aldrig mere information om, hvad der skete? Men en mand, hun stoler på. Ja, men nu vælger hun at blive hængende. Hun vælger at blive hængende dernede jo. Hun bliver der. Ja, hun hjælper til. Og hun spørger ikke andre omkring noget som helst så. Det er også meget godt at være gravid med et barn rundt omkring døde mennesker, som måske spreder bakterier. Det er et skidegod idé. Den ved hun jo som den eneste noget om. Ja, så bakterier. Ja. Prøv lige at skrue lidt op for lyden. Er det musikken, de hører her? Ja. Ja. Og det er der, hvor replikker så som, hvem fanden har bedt om at høre sådan noget lort? Den optræder. Og Troels Malling, Rasmus Bjerg og Jens Jørgen Spottak er helt forvirret. Hvad fanden laver de? Det er meget rart med lidt arbejdsmusik, altså. Det synes jeg, vil jeg også sige. Ja. Men tror I, at på den side af krigen, at de havde bands med? På den det kunne jeg godt forestille mig. Men jeg tror ikke på, at de kunne spille kraftigt nok til, at man ville kunne høre dem over åbent landskab 400 meter. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Og slet ikke, når du så klipper til nede i Sønderborg. Altså, der kan de også høre det. Ja. De står fandme 6 kilometer væk, op på en vindblæst bakke, nede i et hul. Og hvor mange er de? Og de er 10 mennesker i det der orkester. Der er aldrig mere, der kan ikke være mere end 8 i samme skud. Nej. Troels, gider du springe frem til du der, tag lige den der jakke på og kom herover. Jeg har lige været med i den scene før. Troels, gider du springe frem til scenen, hvor de laver kommandokravl over Ingemannsland, fordi de skal likvidere de der, og Alfred beslutter sig for, eller også er det hans anden ven, der beslutter sig for at have en super vigtig samtale i det, de kravler. Har du ikke nogensinde fået fisse? Ja. Har du egentlig knippet? Hey, så deler vi en luder i Sønderborg. Hold nu kæft! Kan vi tage den bagefter? Ja, det er Alfred i øvrigt. Din bror har brug for at se dig. Og det er også, jeg har skrevet... Han er på lazarettet. Is this the time? Altså nogle gode kammerater, de der, ikke? De går så meget op i hinandens søskende forhold. Ja, helt vildt. Har du slået ihjel før? Ikke i kamp. Hvad fanden skal det betyde? Ikke i kamp? Hvornår har du så gjort det? Ja. In the bed? Ja, with his dick. Han aflevede ham der på slagmarken, ikke?
Nå ja. Gud, ja. Det er rigtigt, ja. Godt. Wow, okay. Sig det nu, Peter. Det må vi ikke disse den her serie for, fordi Rasmus havde et godt svar. Om de snakker om fisse. Ja, og de slagter, og vi skal lige bare skrue ned igen. Vi skal lige snakke indgående om, hvordan de gør det. De slagter en hel bataljon, mens musikerne står og kigger i deres retning, men ingen ser noget. Og det er, som du siger, som du siger, der er 10 mand. Der står 10 mand i et orkester, kigger direkte på de her danske soldater, som myrder løs. Altså man kan sige, at skuddet er jo lavet hen over skulderen på dirigenten. Du ser dirigentens ansigt. Det er altså det, som musikerne ser. Ja, og i baggrunden, der kan du så se de her mænd komme kravlende med kul i ansigtet ned i skyttekraven og skal have nu er jeg jo ikke klassisk klarinettist, men kigger man ikke meget... Man kigger sgu da på dirigenten. Meget koncentreret på dirigenten. Så koncentreret, man ikke vil kunne se noget bagved. Man kigger... Jo, det er selvfølgelig rigtigt. Men kan det være de gange, jeg har siddet i et orkester og spillet, altså der kunne sagtens Anders Breivik kunne sagtens gå rundt i salen og skåret halsen over på samtlige på første række, uden jeg på noget tidspunkt ville have opdaget det. Men kan det være det noget med ære? Altså, at man ikke stopper musikken, før dirigenten stopper, eller hvad? Vil du være spille videre? Okay. Jeg vil bare lige... Nej, kom nu! Troels, vi skal 33 minutter og 45 sekunder ind, hvor de har den mest irriterende replik, som de gentager igen og igen. Nu spiller de ikke musik mere! Nu spiller de fandme ikke musik mere! Det der, at Alfred han dør. Ja, og Alfred, og man sidder lidt og håber, det gør man. Ja, det gør man virkelig. Nu synes jeg, I er strenge. det... Jeg kan lige indskyde, at Ekstrabladet havde en artikel om, at seerne var sure over, at det kunne lade sig gøre at skyde 2 hænder med et skud. Der var flere, der sådan... Det er fandme ikke musik mere! Er det ikke det? Men hvordan rammer man? Det er en kanonkugle. Ja, det er det. Det må det jo være. Den er selvfølgelig heller ikke så... Men det kan vi lige snakke om bagefter. Det må vi lige se. Siger han det en gang til? Ja, vi skal lige have scenen nu. Spiller de fandme ikke musik mere! Og der er der ingen af hans gode venner, der lige hiver ham ned. Nej. De venter på, at han er gået hele vejen op. Kom nu ned. Alfred har drukket for meget. Alfred, kom nu ned derfra. Kom ned. Så er der fugle igen. Syng! Alfred, kom nu ned. Jeg tror ikke, det har nogen symbolsk betydning. Syng, så de alle sammen kan høre dig. Alfred, kom så ned. Alfred. Peter Plagvold, han er altså også god der lige... Ja, han kom også. Nu spiller de fandme ikke musik mere, Den rammer først den ene hånd, og så den anden. Okay, så den går igennem på den led. I hører den også. Altså, det er så lidt nu kommer det der, hvor han Dinesen står og råber og bliver skudt alle steder. Der røg knappen. Og han er jo nærmest usårlig. Jamen, han bliver ikke ramt. Men prøv lige at forklare mig en gang. Han får skudt begge hænder af. Det vil sige, at den her kanonkugle er på en nedadgående skudbane, ikke? Og er så lavt nede, så den rammer begge hans hænder. Det kan godt være, det er bare et skud, de sender henover. Jeg tror bare, det er lige ud. Jamen, nej, for de kanoner, de står af helvede til. Jamen, det er ikke det der Howitzer, det er det. Nej. Sæt Troels på JFK. Ja, præcis. Men nej, det der undrer mig, det er, at man ikke... Han står på the grassy knoll. Det der undrer mig, det er, at man ikke hverken ser eksplosionen eller jord fra eksplosionen, eller fra nedslaget. Du skal lige pause her, Mr. Zapruder. Vi skal lige... Inden bare fortsætte, men vi var lige ved at komme til at afspille scenen herinde med Søren Malling, den famøse isterning ud af brystkassen. Ja, den skal vi altså have nu. Gider du fyre noget vi går til den Frozen Margarita-scenen, hvor Søren Malling kravler op oven på den meget syge Jacob Oftebro. Åbner hans skjorte, og jeg tænker, it's business time. Ja. Og så... Men du havde ikke forudset det, der kommer til at ske. Nej. Det er faktisk måske første gang i serien, at der sker noget, hvor man tænker, okay, det er... Ja, det må sgu da sige. Nu slår han ham ihjel. Nej, hvad gør han? Hvad med at ødelægge den skjorte? Ja, det er unødvendigt. Bare knap. Hvorfor ikke bare knap idiot? Ja. Og så i bedste Karli Mar-stil, så fucking jokker han armen ind igennem brystkassen. Først så laver han lige sin fingerspidse. Jeg troede faktisk først, at han ville tømme hans lunger for blod, at det var det, der skete. Det kan man jo. Med fingrene. Med fingrene? Ja, men ikke med fingrene, men det var det, de gik efter. Sidder brystbenet ikke der? Det giver jo nul mening, det der. Han slår meget hårdt. Og så graver han med fingrene. Ja. Og altså, Laus tager det rimelig stille og roligt. Lang tid. Og så, dø svin. Og det er det her afsnit, der er forkerte undertekster på på Blockbuster. Okay. Så det kører lidt døre venstre. Så tager han fandme en isklump ud. Ja. Altså en lille isterning fra en god drink. Og hvad gør han med den isterning? Han propper den ud. Bare smid den ud. Nej. Du skal ikke bruge den til noget. Smid den langt væk. Hvad har du tænkt at gøre med den?
Nej. Jeg tror, det er vigtigt, at du lige spiser den her lavst. Men først så drypper han med den ned i munden. Med blod. Hvad foregår der? Så, Nå, jeg har godt nok aldrig lavet en isterning ud af brystkasse på nogen før, men for en sikkerheds skyld æd den lige. Bare hvis der sidder nogle vigtige vitale organer i den, så spis den lige. Men ender den ikke nærmest bare inde i systemet igen, så jeg forstår, jeg fatter ingenting. Men nu bliver han bare kvalt, i stedet for at stille roligt dø af kulde. Den her scene er straight up bananas. Det giver ikke nogen mening. Det, altså, også det der, han lige sådan gør sådan seksuelt på læberne bagefter. Sådan med at sige til nogen, jeg har været her. Men Jacob, du var inde på X-Men, og ikke engang sådan for sjov, men fra Nicolas Bro-udtalelse. Nå, har jeg fortalt jer det? Jeg tager den lige igen. Jeg tror, jeg fortalte det i det første afsnit, men på et tidspunkt så interviewede mig og Jonas Vesterbø, alle mennesker jo Nicolas Bro, omkring, og Jonas Vesterbø var rasende, fordi han havde set den her serie, og han prøvede at afkræve mange svar for Nicolas Bro. Så hvad er det der med isterninger? Det forstår jeg ikke. Og så siger Nicolas Bro, jo, men det I må forstå og sådan noget, det er, at jo, han vil gerne lave en historisk drama, men han vil også gerne gøre det sådan lidt X-Men-agtigt. X-Men? Ja, X-Men. Så Ole Bornedal får opfyldt en eller anden fantasi om at blande X-Men med Dybbøl, og det er der 2 ting, der skal mixes. Det skal der prøves. Det kan jeg godt se. Og altså, hvem er det for X-Men, der kan det der? Jamen, jeg ved ikke. I don't know. Det er bare sådan nogle mærkelige... Men skal ikke kigge på mig, Frederik. Jeg aner det ikke. Men han fik også professor Xavier ind med den der kørestol op i... Ja, det er rigtigt. Altså... Med Ben Meiding. Han er professor Xavier, som er blind nogle gange, dement nogle andre gange. Skider bukserne. Ja, det gør han også. Ja. Nå. Jeg har set det første afsnit. Men der er jo også en usårlig Dinesen. Ja, Dinesen, han er jo så... Wolverine, ja, eller andet helt hurtigt. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Ja. Så... Gud, det er sådan, den skal analyseres. Ja, der sidder den. Det er faktisk en god sag. Nu begynder det at give mening. Nå, og i bedste tegnefilmstil, så ankommer Peter og kigger den ene retning, mens Inge kigger den anden retning, og så ser de ikke hinanden. Dear God. Stop. Nå, men så midt i krigen, så vælger den ene makker at tage ned og miste sin mødom, fordi han lovede Alfred, før Alfred han fik skudt begge hænder af, at han skulle miste sin mødom. Ja. Og nu hvor Alfred ikke har nogen hænder til at få gokket pikken af, så ærer han det ved at tage ned på et horehus og få en spiller. Det tænker jeg må være symbolikken. Han har taget Alfreds hånd med dernede. Nej. Kan du gøre det med den her? Jeg ved, I får sikkert mange weird requests hernede, men... Men det er også vildt, fordi han forlader jo nærmest slagmarken og vader direkte derhen. Ja, og går i kirke sådan... bagefter, hvor jeg også bare har skrevet sådan, kan vi få flere klichéer ind, Ole Bornedal? Det er noget med, ser vi ikke sådan uden lyd sådan i bedste Saving Private Ryan-stil, som om han står og vræler i det, han får en hånder? Jo. Det gør han. Ja, okay. Han vræler 100. Plus at alle hans venner venter ude i venteværelset, som om han var til tandlæge. Han kommer ud, og så sidder der en masse andre soldater sådan, og venter på, at han er færdig med det. Hvordan var det? Ja, var det ikke bare fedt? De taler jo meget om deres følelser, de her soldater, og hvordan det er. Har du nogensinde været sammen med en pige? Hvordan er din kæreste? Og, det står det. Den skønneste. Min kæreste, hun dig. Fotografi. Ja. Men altså, teknisk set, man mister jo ikke sin medium ved at få et håndjob. Nej, det er også snyd. Det kan også være, hun bare prøver... Eller står på den, Peter. Det kan også være, hun bare lige prøver at gøre ham hård. Altså, fordi jeg tænker, med alt det tuderi, så har der nok ikke været meget blod i pikken. Hendes figur er smækker, og hendes holdning elegant, siger Dinesen i det, han kommer ind i kirken, og så er der endnu et bombardement, der starter. Og den her gang så bombarderer de Sønderborg, hvis jeg ikke så meget fejl. Og Jens Jørgen Spottak beder Christian Halken, som er general Pelgmark, Gerlach, om at evakuere Dybbøl. Og jamen, jeg har skrevet 80.000 navne ned, og jeg kan ikke huske nogen. Han beder Halken om at evakuere... Rollen som general Pelgmark. om at evakuere Dybbøl, og så siger han... København vil ikke kunne lide det, og så er afsnittet slut, eller hvad? Jeg orker ikke mere. Nej, jeg vil gerne lige indskyde, at dubstep-punkeren, hun snakker med den gamle mand, og så bliver det sagt, vi er i familie. Nå ja. Og fordi han har et billede i hånden, og den blinde mand kan bedre, end jeg kan se. Nej, hun får beskrevet hans udseende. Hun beskriver hans udseende. Og ud fra det kan den blinde mand regne ud, at der må være tale om Peter. Han har fuldskæg, skarpe, intelligente øjne. Alle. Ikke så høj. Alle havde fuldskæg i den krig. Det er Peter! Ej, men nu skal jeg lige med. Hvordan er det, de i familie? Hun er efterkommer af sigøjnerpigen. Altså Didrik og som blev voldtaget. Ja, okay. Yes, ja. Hun er blevet voldtaget, det er det. Yes. Ja. Det skal vi lige på plads. Hun blev voldtaget af Didrik, ja. Nå, men altså, hun kunne godt være hun kunne godt være efterkommer af en af de andre børn.
Ja, det kan hun selvfølgelig også godt. Det er ikke helt det, serien gerne vil sige, tror jeg. Det er direkte efterkommer af fucking Sofia. Men det kunne faktisk godt lige være nævnt i en voiceover. Ja. Nå ja, det havde og hvis du tror, at det er en af de andre, så er det ikke det. Ej, jeg har faktisk allermest ondt af dem, der har sagt ja til at være med i den her serie. Fordi det kan man jo umuligt vide. Nej. Du kan jo umuligt vide, hvad det ender med at blive, når du et år inden skydningen går i gang. Siger, jo, det lyder fedt. Nå, er Spørtag med? Der er kæmpe stjerner med. Sofie Gråbøl sagde nej tak til at være med. Det kan være, hun ved noget, som alle de andre ikke ved. Har hun sagt nej? Det ved vi simpelthen. Ja, det mener jeg har læst. Ej, hvor grineren. Hvem skulle hun så have spillet, hun skulle have spillet Børnenes, eller Laust og Peters mor, tror jeg. Aha. Og det er jeg faktisk glad for, hun ikke gjorde. Jeg kan godt lide hende, der spiller hende. Ja, fordi hun er også heller ikke et så kendt ansigt. Nej. Det vil ikke have stået så meget. Men afsnittet er jo slut, og vi får også lige noget med, at den engelske premierminister snakker med Søren Pilmark om, at flaget er faldet ned fra himlen, og at David også har besejret Goliat. Og så er der også en lille scene inden da, hvor at Jens Jørgen Spottag faktisk siger, at jeg er ligeglad med, om jeg skal få en krigsretsdomstol. Jeg tager skal nok tage ansvar. Men det han er generelt for tilbagetrækning. Hvad siger du? Han er generelt Duplat. Ham som Søren Sætter foreslår. Men som ikke fik Monrad, han besluttede for, nej, det skal det ikke. Men ja, jeg kan heller ikke lade være med at have ondt af skuespillere, som har kastet så. Altså, jeg kunne måske undre sig, hvis man tager en rolle i 1864, og man bliver bedt om at tage sådan en partisanerhalstørklæde på, og piercinger og afbladet hår. Men hun har jo ikke hun aner jo intet om de andre. Det må have været så mærkeligt. De må skudt i flere måneder jo, bare med hendes scener, hvor hun har været sådan lidt... Jeg ved ikke, hvad det her ender med. Du skulle lade som om, du ikke vil være en LP'er. Men du ved samtidig godt, hvem Anastasia Sarens datter er. Men du har aldrig hørt om bydeformen din og deres, hvor det er sådan, deres, min familie, din familie. Hold nu kæft. Øj, mand. Nå, men venner, vi skal lige have en jingle for plugs. Og vi har ikke forberedt jer på det her, Frederik og Rasmus, og I har også den frie vilje og alt det der. Jeg ikke, hvad det betyder. I skal simpelthen... Er det ikke reklamefinansieret? Jo. Så er vi nødt til at gå. I skal... Nej, det er ikke... Vi er ikke reklame. Vi vil ikke være med. Det er plugs for jer. I skal plukke jer. Okay. Det er ikke sådan noget, at I skulle sidde og sige, danske extra stretch limos. Kan I ikke lide dem, Rasmus og Frederik? Vi vil ikke være med i noget, der er reklamefinansieret. Hvad betyder det, du siger? Det betyder, at I skal komme med nogle plugs, a.k.a. reklamer for jeres program, hvis I har noget. I har også den vilje... Vi skal reklamere. Ja, for det går Jesus Christ! Hvorfor skulle vi sidde og reklamere her? Har I lyst til at snakke om, hvad I går og laver? Det ved folk sgu da godt. Jamen, så sig... Nej. Jeg vidste det. You dick. Prøv, hvis de lytter til Dårligdommerne, så lytter de sure as fuck til den korte weekendavis. Det er det mest irriterende, der bliver sagt hele dagen. Ja, det er det faktisk. Det er værre end noget i 1864. Nå, men så skal I da være fri. Vi vil til gengæld godt sige, at vi har et show i Aarhus den 11. maj i Musikkens Hus i Aarhus, og vores gæster bliver Frederik og Rasmus. Okay. Det ved I ikke endnu, men I skal... Er det Musikhuset i Aarhus, eller er det Musikkens Hus? Ja, det er Musikkens Hus. Ja. Musikkens Hus? Nej, det er Musikhus. Er du sikker? Ja. Gider du gå tilbage og klippe det, for jeg har sagt Musikkens Hus? Jeg har glemt det, jeg siger til dig hver gang, hvor jeg siger, det hedder altså Musikhus. Det hedder... Så det ene er en lille café, og det andet er... et stort sted, og det er det vi har 100% en lille café. Der er rigtig mange, der bliver forvirret nu. Nej. Shit, mand. Nå. Ja, vi kommer til Aarhus. Skal du plukke noget, eller hvad? Jeg har ikke noget plukke. Jeg har intet plukke. Seriøst? Jeg har ikke noget. Plok. Lyt til mit program på P2, Hammer og Silius. Sådan. Okay. Det ved jeg ikke, hvorfor. Det må I selv om. Ja. Altså, jeg har lyst til at høre det. Så gør det. Ja, altså det er ikke fordi I skal, men hvis I vil, så kan I da gøre det. Ja. Nej, jamen vi tager lige en safe. Jo, forresten. Musikhuset Aarhus. Og så jeg tager lige nogle forskellige versioner, så du kan klemme. Nej, men jeg tænkte bare, skulle vi ikke en eller anden dag snakke om vores film, eller hvad? Jo, det er rigtigt. Monster gerne. Sådan en special. Jo, men der er nogle... Skal vi tage den nu for åben mikrofon? Det kan jeg også. Er det ikke det nemmeste? Jo. Vil folk ikke gerne høre det? Jo. Vil de ikke hellere høre det? Er folk ikke mere interesseret i det i virkeligheden? I lavede en film, der hed Sankt Bernard Syndikatet. Ja, sådan kan du godt udtale. Og Sankt Bernard?
Sankt Bernard. Ja. Sankt Bernard-syndikatet. Og jeg er sikker på, at det ikke hedder Musikkens Hus. Musikkens Hus. Og den film kom i biografen, og den er også landet efterfølgende på Blockbuster. Og du skrev til os, skal vi ikke komme ind og gæste jer? Og vi havde simpelthen ikke tid, fordi vi var booket op med liveshow. Vi havde sgu da heller ikke tid. Nej. Nå, ja, okay. Ja, du troede, I ikke havde tid. Vi havde faktisk ikke tid. Vi havde slet ikke tid. Fordi vi var i gang med fede ting. Men hvad er det, du gerne vil, Rasmus? Jamen, der er jo kun en 4-5.000, der har set den film. Ikke? Det er jo lidt ærgerligt. Jeg tænkte, at der måske kunne komme 250 mere, hvis vi taler om den. This fucking guy. Hvad er der sket? Prøv at, er det fordi, vi har sat den til at se 2 afsnit af en lorteserie? Så skal vi... Hej. Hold da kæft. 250 er højt. Nej, jeg vidste bare ikke, om det var noget, I havde gjort før, det der med at snakke om med nogen, som har lavet en film om... Vi har gjort det meget lidt. Vi har gjort det med Hodger fra Pjort. Der havde vi Hodger selv inden. David Bertelsen. Men nu skal I bare lige høre. Han hedder... David Bertelsen. David Bertelsen. Har du lige sagt det? Jeg har lige sagt det. Okay. Jamen, vi er jo 5 stemmer hen, Troels. Undskyld, hvis den men min er den største. Ja, og den mest gennemtrængende. Prøv at høre, det jeg vil sige, Rasmus, og det er faktisk også delvis dig, Frederik, fordi du har også en rolle i filmen, har jeg forstået. Hvordan vil I have, vi snakker om den? Fordi da vi gjorde det med... Jeg synes, I skal komme med al den kritik, jeg overhovedet kan... Men vil I så bare sidde stille, indtil I har noget sådan, forresten, det var ikke sådan, det var? Eller vil I også sidde og være med til at gennemgå hver eneste scene? Ja, det der er lidt sjovt, fordi ingen tvivl om, efter i aften, så vil jeg sagtens kunne rive dig et nyt røvhul, Rasmus. Tak for det. Det må du meget gerne gøre. Også for ting, der bare ikke er på skærmen, så river jeg det alligevel. Men hvad skal jeres rolle være i det så? Det ved jeg. Så langt har jeg slet ikke tænkt. Jeg vil gerne være med til det, men jeg aner ikke, jeg synes, det kunne være sjovt at få den... altså, hvis når du nu ikke er flere, der har set den, så må det jo være dårligt. Så må det være, fordi den er dårlig. Så vil jeg gerne vide, hvorfor den er dårlig. For jeg synes jo, den er god. Jeg synes bare, jeg har hørt, at du har vundet en stor pris for den. Jeg bliver lidt bange for, at den er rigtig god. Tak for det. Og lige hive den op. Sjovt, der ikke er nogen, der har sagt det endnu. Hvad var det for en pris? Ja, det synes jeg da, Mr. Plug herovre. Nej, det skal han sgu da ikke selv sige, hvis du kan huske det. Jamen, det var Palmerne, var det ikke det? Nej, det var det dog ikke. Er det den kanadiske? Nej, det var Tribeca. Tribeca? For bedste udenlandske... Det er meget flot. Hvem var du op imod? Nå, det er også lige meget. Det ved jeg ikke, for jeg vidste ikke, jeg var nomineret. Det var der ikke. Vi var lige taget hjem, da vi fik... Og hvem var det, der stod og ventede på dig op på scenen? Det var Ray Liotta. Han stod med... Ja, der ville jeg gerne lige have været der. Ja. Bittert, mand. Stod Goodfellas derop? Ja, det ville jeg jo gerne have sagt. Tak for den med Goodfellas der. Den har jeg sgu set nogle gange. Jeg elsker den der scene, hvor han skal lave spaghetti meatballs. Og, altså den scene, som alle andre også synes er fed. Ja, den synes du også er fed. Ja, altså det er en god scene. Jeg slukker altid, når det begynder at gå galt. Jeg gider ikke den konflikt der. Jeg synes, det er sjovere, når de bare kører deres løb. Nå, det går godt. Det er ligesom mig og Ringnes her. Jeg kan jo bedst lide... Nej, bare herredet. Ja, bare kun herredet. Hvis Rasmus alle scener er herredet. Se, hvor glade de er. Hvis de var blevet i herredet og holdt den der fest med gulerødder og øl. Det var en fin film. Hver dag indtil årgerne kommer, så bare cut. Men lige til det første år i baggrunden. Bare cut. Jeg vil ikke have noget mod, hvis dværgene lige kom på besøg. Og det var det godt. Ja, og sang. En enkelt sang. Og en opvask. Fint nok af mig. Hvorfor har vi inviteret ind til at snakke om den her film? Det er meget mere hyggeligt. Vi skulle bare lave sådan en hyggeafsnit med Rasmus og Sirius. Fuck. Men Rasmus og Frederik, okay, hvis jeg siger live, siger I show. Live show. Skal vi lave et live show med det? Har I mod på det? Jamen, eller er det hvad med vores film eller jeres musikhuset? Det med jeres film. Ja, det kan vi godt. Ja. Altså på Bremen eller hvor er det? Ja, måske på Bremen. Hvis det bliver jer to, der er gæster, og det bliver den film, så er vi nok nødt til at gøre det på Bremen. Ja, der skal jo helst være plads. Skal vi dele overskud? Hvad for noget? Er I ikke lidt gæster? Vi har lige siddet og set 2 afsnit af 1864 kvitterfrit. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Der har været Haribo i studiet, så altså, der har været... Jeg synes ved du hvad, jeg kunne faktisk godt tænke mig at prøve at tjene nogle sort penge. Fedt. Altså, det skal ikke være mange penge. Hvordan gør det skal bare være sort. Ja, hvordan gør vi? Jeg vil have en eller anden form for kontantbetaling for at komme. Ikke MobilePay eller... Altså for det her nu? Nej, ikke nu, men okay. Hvis vi laver det live det er lidt sent nu. Så vil jeg have... jeg vil have nogle kontanter, som jeg kan lade være med at opgive. Det er sæt. Okay. Det behøver ikke at være mange 1000 kroner. Det kan vi finde ud af. Det kan vi altid finde ud af. 5.000. Skal det være 5.000 kontant? 5.000 kontant per mand. Er det okay? Så må vi nok hellere gøre det til en ting. Til en ting. Er det kalendertid nu? Så må vi gøre det helt officielt. Ja. Jeg skal lige nogle måneder. Vi snakker med Stine. Ja. Lad os lige koordinere datoer. Jeg har ikke én ting i mig. Og det har du ikke.
Jeg sender dig også, jeg sender dig også lige et symbolsbeløb for det her. Lige et øjeblik. Sådan. 1 krone? Sender han dig lige. Nej, det er ikke ja, lige send dig. Skal det være en weekend-ting? 110 kroner. 110 kroner. Prøv at okay, lige nu sidder... Drenge, vi sidder og fucking kigger i vores kalender for Open Air. Nu bliver vi lige nødt til... Vi har 2 sidste ting, vi lige skal have færdiggjort her, inden at vi kan begynde på alt det lort her. Maj er altså... Den er også fint for mig, faktisk. Maj lyder god. Ja. Og 5.000 sort. Men prøv at høre, vi har 2 opgaver. Vi har selvfølgelig, der skal uddeles en Søren Bregendahl-pris, som I forhåbentlig kan huske. Jeg glemmer det hver gang. Det er en pris, vi giver til den skuespiller eller skuespillerinde, som vi bedst har kunnet lide, enten fordi de er rigtig shitty, eller fordi de er rigtig gode. Det giver jo ikke nogen mening. Altså dem, vi synes, at folk skal se de her 2 afsnit for. Der laver en seværdig præstation. På en shitty måde, eller på en god måde. Okay, ikke? så vil jeg faktisk sige Peter Plauborg. Men hvis du nu lige gider at give mig 2 sekunder, for der var 2 ting. Så er der den anden ting, det er, at vi prøver, fordi vi sviner den her igennem 4 timer, den her serie. Ja. Så vi prøver efter hvert afsnit lige at finde på en god ting at sige om de 2 afsnit, vi lige har set. Okay, lad os tage en runde først, hvor vi siger det positive. Musikken er jo allerede blevet fremhævet, ikke? Kun det positive. Du starter med noget positivt, Troels. Ja, og det positive. Det er Søren Sætter Lassen i den her afsnit. Skide godt, han spiller røven ud af bukserne. Hvad siger du, Frederik? Der, hvor husarerne kommer efter den, der laver Peter Plauborg et godt blik. Fedt. Det gode blik. Indtil videre 2 gode bud. Hvad siger du, Rasmus? Du kan også vente lidt. Han sidder og tænker. Jeg tager der, hvor dragonerne, regimentet. Ja. Jeg tager der, hvor man ser noget af skovstien, fordi det minder mig om Ringenes Herre. Godt. Jeg tænker ham der Totenkopf, ham den skaldede der. Det er første afsnit, du har kunnet komme på noget som helst. Ja. Du har siddet og rodet dine papirer alle de andre gange. Ja. Så utiltalende et menneske. I ved også godt, jeg peger på Søren Sætter Lassen. Jeg sagde det, han spiller røven ud af bukserne. Glad for ham. Dejlig mand. Så det er... Nej, fordi nu tager vi Søren Bregendahl. Nu tager vi Søren Bregendahl. Hvem siger du der? En, der spiller så vanvittigt, at det er mindeværdigt. Skal... Altså, han har ikke fået... Vi har ikke givet ham noget endnu, så jeg synes måske, at det er på tide, han får en. Hvem? Nicolas Bro. Ja, okay. Han er vild i den her. Okay, Nicolas Bro er et bud. Hvad siger du, Frederik? Altså, god, eller? Nej, altså, forfærdelig. Okay, yes, ja. Jeg siger helt klart Peter Plauborg. Okay, ja, igen på grund af det her blik. Nej, jeg synes blikket, og så... Og det er simpelthen positivt foretegn, selvfølgelig. Han laver også der, hvor inden han får skudt hænderne af, der laver han også sådan et... hvad har han gang i blik? Han spiller virkelig overbevisende godt. Han er generelt meget. Ej, du er kæmpe fan. Jeg er fanboy af Peter Plauborg. Jeg kan også godt lide, han er skidegod. Jeg har faktisk glemt, hvad hun hedder, men hende, der speaker lidt en gang mellem os. Hende, der speaker som Inge? Ja, Inge, det er det, hun hedder. Der, hvor hun forsøger sig med en Al Pacino. Ikke fordi det er godt, men fordi det er... hun har set den film. Hvad siger du, Sideburn? Jeg tror måske, jeg er på den irriterende Alfred, der får skudt hænderne af. Ham har jeg altså også ned. Hvem var den første, der blev... Det var Nicolas Bro. Nicolas Bro, jeg skulle også... Vi bliver nødt til at give den til Alfred. Der med flaget. Jeg synes faktisk ikke, at vi bliver nødt til at give den til nogen som helst, Jacob, andre end Nicolas Bro. Nej, vi giver den sgu til Alfred. Vi giver den til Hvad siger du? Det er dig, der står på væggen på skolen her. Og skal vi blive enige om det her? Nej, men der skal være 2. Nej, der skal bare være 2, der i hvert fald er enige om et eller andet, fordi ellers så den her... Jeg kan godt springe over på Alfred. Godt. Okay, vi vælger goddamn Alfred. Ja. Og tillykke med det. Jeg finder hans skuespiller lige om lidt. Hans skuespiller, hvad hedder hans borgerlige navn? Og jo, det er Jens Christian Buskov Lund. Tillykke med det. Det navn er simpelthen for langt. Jeg så en trailer for en film, han er med i, som hedder Vejen til Sibirien, eller sådan noget, som jeg synes, den kunne godt se lidt spændende ud. Ved du hvad, jeg sådan en low-budget gyser. Så længe der ikke er nogen, der skal efterlades noget sted. Hvad? Det er rigtigt. Fordi så bliver han ked. Vi kan ikke bare efterlade dem. Den er skrevet og instrueret af en fyr, der hedder Ryan Lykken. Ryan? Ja. Også et dejligt navn. For Danish media, students travel to the heart of Siberia to uncover the truth behind the mysterious disappearance in Uchtil Valley since the 80s. Jeg er på, den er på min watchlist nu. Og så bare her til sidst, kan I komme med nogle plugs, dreng? Nej, det har jeg været igennem, det kan I ikke finde ud af. Tusind tak, fordi I gad at komme. Det var så lidt. Altså, især dig, Silius, er jeg blevet rigtig glad for at komme. Rasmus, efter hans utrolig nedladende bemærkning. Ja, undskyld, jeg vågnede lidt op her til sidst. Ja, det var jeg ikke så glad for. Hvem kommer næste gang? Det gør Mathias Helt. Og nu sagde vi har jo ellers haft en regel om, at vi ikke vil afsløre. Nå, Mathias Helt er vores sidste gæst. Det er afsløret. Jamen undskyld, jeg kigger ind i de bløde øjne, og så bliver der nødt til at sige det. Det skal jeg i hvert fald høre. Er det et plug? Ja! Okay, godt. Sådan! Her til sidst i Dårligdommerne versus
1864. Så skal vi lige huske at læse navnene op på folk, der har doneret til os. Og som vi ikke gjorde sidste gang, men så fik vi en masse små pip for den ene og den anden, så lad os bare lige gøre det klart nu, at hvis I ikke har skrevet jeres fulde navn, så læser vi det ikke op, fordi vi gider ikke bare tage navnet fra mailen af. Det kan være, at det er noget, I har tiltænkt skal forblive anonymt, og det ene og det andet. Ja. Så medmindre man har angivet det, så læser vi det ikke op. Præcis. Skide godt. Og skal vi skiftes? Ja, det synes jeg. Vil du starte og mig, og så tager vi ur. Dårligdommerne vil gerne have lov til at takke Alexander Grassov. Christian J. Mortensen. Og så fik jeg en af de svære her. Nicolo Scalvini Møller. Line Christine Petersen. Katrine Kynel Feddersen. Ida Sundberg. Allan Mortensen. Mark Stein. Emil Rabeck. Palle Mathisen. Helle Rasmussen. Søren Hugger Møller. Andreas Jensen. Jens Thybo. Morten Agerbo Rasmussen. Morten Pedersen. Christian Hove Andersen. Og så har vi en Sigrid. Ja, det var bare Sigrid. Tak til dig, Sigrid. Ligesom Sigrid. Ja. Okay. Kristen Johnson Jensen. Hold da op. Johnson. Sofie Garsdal. Asger Holmstrup. René Andresen. Sådan. Helga Einarsdottir. Godt ramt. Jakob Saudik. Patrick Dreby Ravn. Mads Bolander. Mathias Hoffmann Rasmussen. Rasmus Dam Poulsen. Og så har vi en seal mere. Sebastian. Og så er der Jesper Birk Christiansen. Så er der... Det er ikke rigtigt. Sorry, start lige forfra. Jesper Birk Christensen. Okay, nej, men ret skal være ret. Ja, jamen det er rigtigt. Altså, han skal have sit navn med. Andreas Lundgaard. Lasse Elbrønd Olsen. Og så er vi over på næste side her. Det er Squigpie. God gamle Squigpie. Så er det Rasmus Hovgaard. Så er det... Shit. Jakob Juhl Sørensen. Jakob Juhl. Juhl, ja, okay, ja, nej. Tobias Karl Højmark Mathiasen. Ja, okay. Sebastian Stanbury. Jakob Kildevang. Simon Lind. Martin Tilsted. Vinnie... undskyld, nej, det er Troelses tur nu. Jesus Christ, Jakob. Vinnie Skov. Simon... Vi laver det ikke om, så nej. Simon Brannik Jacobsen. Andreas Fischer Mølbak. Marco Garth Thorsen. Claudia Billestræde. Andreas Trampedak. Rikke Hollegaard Larsen. Christina Barslund Andresen. Andreasen, tror jeg. Andreasen, ja. Christian Norskov Andersen. Annette Møller Fuglsang. Chris Lehmann. Mathias Lind. Sebastian Daniel Petersen. Jim Kjærgaard Stelmas. Ej, det er også tarveligt, du får det. Nej, ja, der synes jeg forvejen, det kører ikke for mig. Og så får jeg den. Jim Kjærgaard. Ja. Lad os bare holde til det. Så vil jeg til gengæld også bare gerne have lov til at kalde hende Freja Bjerre. Hvad? Nej, du skal prøve. Lautrobine Harting Bjerre. Okay, det tror jeg faktisk, du ramte ret godt. Ja, det tror jeg også. Christian J. Andersen. Alex Sylvest. Martin Larsen. Katja Gros Rasmussen. Tim Lauritsen. Lars Ogironero. Ja, den er god. Anders Sværke Corneliusen. Emma Urenfeldt Solberg. Bastian Kok. Ronny Rasmus Sørensen. Okay. Cecilie Appelstrøm. Og så skal vi heller ikke glemme Nikolaj Hattens Glemø. Nej, og så en stor tak til Peter... Må jeg godt, din store idiot? Nej, Peter Steffensen. Og... Okay. Nej, så skal du ikke. Nej, jeg siger til Cyber. Nå, okay, så tager jeg den. Okay, Fie Schmidt. Så tager jeg den. Det var det. Okay, det var altså kun dem, der havde doneret i omegnen af 150 kroner. Ja, nu kommer vi til en af de tungere drenge. Det her, det er dem, der har doneret i prisklassen 300 svin. Mm-hmm. Godt, må jeg lægge ud? Ja da. Christian Sohn. Katrine Vandrup. Claus Just Brandstrup. Sara Bødergaard Nielsen. Jesper Jensen. Kia Finjord. Karina. Jens Koverø. Nikolaj Johnson. Johnson? Kender du ikke Johnson? Ja, okay. Rasmus German. Andrea Børsen Hvilsom. Jakob Lysgaard Rørsted. Michael Andersen. Armin Basic. Tobias Brandt. Ida Tune Ikala. Christian Juhl Mølgaard. God gamle Mark Friis. Lars Christensen. Og så favoritten over dem alle, Ellen Scharup Emborg. Okay, men så er det fordi, du ikke har hørt om Magnus Fabrin. Hvad siger du til Magnus Berner Møller? Men altså, Bjørn Abdi Slot. Okay, men så har vi jo selvfølgelig Jakob Herskin Mortensen. Vi har også Stefan R. Finderup.
Men altså, så er der en, der har 230 hestekræfter, og det er Nicky Daniel Jensen. Okay, men muligvis overgået af Andreas Bang. Fuck ja, fordi I har glemt Kasper Schøller Jacobsen. Nana Kok Johansen. For ikke at glemme Mathias K. Jensen. Men vinderen er selvfølgelig Karoline Havlrik Mortensen. Kun overgået af Peter Skursch. Og den her går ud til Anne-Sophie Rechendorf. Kun overgået af Christian Brask. Så bliver det til Kro Martin Gunnarsen. For ikke at glemme Esben Skov, gode gamle svinger. For slet ikke at glemme Christian Vestergaard. Og så vores allesammens bedste ven, Christian Fjord. Fjord for satan. Ulrik Bolvig Andersen. William Sørensen. Og så Benjamin T. Madsen. Okay, nu kommer vi op i de tungere leje. Det her, det er altså prisklassen 500 kroner, dem der har doneret i omegn af det. Og jeg lægger ud, Mads Helkjær Gudmandsen er en god mand. Men Maria Dahl er en bedre kvinde. Og så en stor varm tak til Niels Harald The Bam Nørgaard. God ven af mig også. Tobias Hylleborg. Og så er vores bedste hakkedrengende ven, Allan Tonning. Ja, Martin Mølgaard Christensen. Og Allan Schandor. Ham, der skubbede os hen over 50.000 kroner mærket, så vidt jeg husker. Så har vi kæmpe tak. Et meget, meget specifikt beløb, der er givet lige præcis på 1864, altså 1.864 kroner. Og den eneste, der gav til det var Peter Horsø Poulsen. Tak for at være med på joken, Peter Horsø Poulsen. Ja. Og så får I de sidste to, og det er i prisklassen 2.500 kroner. Og det er god gammel ven, som også er doneret til vores The Rain Special, kan jeg huske hans navn, fordi han kan også mange penge dengang. Kasper Manfred Andersen. Ja, kæmpe tak. Skal vi lige give et klap til? Kasper Manfred Andersen, du har været en stor del af at få det her til at ske. Men glem nu heller ikke Kirsten Heiselberg. Og giv lige hende en klap til os. Yes. Så det er simpelthen alle jer, plus flere selvfølgelig, som vi ikke har nævnt, fordi de ikke har skrevet hans navn på, men alle jer, der har været med til at støtte det her vanvittige projekt, og få os til at spille en masse timer på at se en rigtig dårlig Ole Bordahl-serie til 173 millioner. Ja. Jeg ved personligt, at Jakob han har en helt speciel tak, som han gerne vil sige nu. Ja, og det er jo faktisk noget, som jeg føler ikke rigtig kan siges, uden at du starter. Ja, og det er jo en sang, fortalte du mig om. Ja, det er en sang, men startede af en rap af dig, så vidt jeg husker. Ja, det var det, vi ligesom skrev først. Og det er sådan noget med, og her kommer DJ Troels, eller MC Troels, værsgo, og så kom dit vers. Jeg skulle lige til at begynde at synge noget volapyk. Ej, prøv at det kunne selvfølgelig ikke have lavet sig gøre uden alle jer, og det har været en fornøjelse at prøve at gå ind og kigge på den der fucking Kickstarter-tiggeren, bare drøne derop af. Vi er som altid fuldstændig ydmyget nærmest af hvor vilde jer lyttere er i vores jury, vores allesammens jury, og I gider at høre os 3 plus gæster sidde og snakke om dårlige film, og nu også dårlige serier. Så igen, tusind tak. Tusind tak. Ja. I har været med til at gøre, at vi har kunne sætte de dage af i vores tid til at kunne simpelthen sætte os ned og få det her til at ske. Ja. Og bruge de der 3 gange 8 timer, eller hvad det er, der vi hver har brugt. Ja, vi håber, I nyder det her, og der kommer nok til at opstå en Kickstarter igen i slutningen af året, eller i starten af næste år, der drejer sig om The Rain sæson 2, så er det sagt. Nu er det blevet etableret. It's been established. It's been. Så tusind tak, fordi I lytter med. Vi ses hele tiden.